Jeg er en af Danmarks største bloggere, og jeg lever af at være på de sociale medier. Mit privatliv er crazy, men det skal ikke sætte en stopper for min karriere. Rigtig få mennesker kan leve af at være influencer i Danmark, men jeg er heldigvis en af dem. Der er branded Astrosen, og så er der Astrid i virkeligheden, og det kan sgu godt være svært at navigere rundt i. Jeg hedder Frederik, jeg er 18 år gammel, men alligevel er jeg kun 17, og jeg går ikke til sport. Min succes kom rigtig hurtigt, men jeg er også bange for, at den kan forsvinde lige så hurtigt igen. Hey guys, welcome back to my channel. Mine videoer har millioner af views, men jeg føler stadigvæk, at jeg skal kæmpe for at have en plads i den her verden. Jeg er blevet hyret til at hoste et event for en ny app, der hedder Hey You, som har en masse amerikanske reality shows, og det er det, jeg skal i aften. Situationen er jo den, at mig og Morten, vi har gået ud offentligt og sagt, at vi ikke er sammen mere, at han har et problem med alkohol. Og lige nu så er Morten ved at pakke sin ting, fordi at han har fundet en lejlighed, og han skal flytte ud. Jeg håber, det er okay, at jeg har taget et par kaffekopper. Hvad for nogen? Er det ikke ligegyldigt, hvad for nogle kaffekopper, jeg har taget? Du har 66 af dem, altså. Nej, altså, du kunne bare tage din egen. Hvem, der er dit navn på? Der er da ikke mit navn på nogen. Jeg har taget to kopper af dem. Der er fire af, som vi købte i søsteren i Græne. Okay, det her er... Okay, det er kaffekopper. Prøv at høre, Morten, det her, det er ridiculous. De ligger jo i bunden af kassen nu. Nu har jeg jo taget dem. Jeg har ikke tænkt mig at få det der. Det er kaffekopper. Det er kaffekopper, og det er latterligt. Men hvorfor skal du tage dem der, når du har... Ja. Nej, det er dem vil jeg gerne have fire af. Se, du kan tage... Du bruger dem aldrig, mand. Er det ikke fuldstændig ligegyldigt? Jeg forstår ikke, hvorfor du skal gøre det her sværere, end det er. Her er din kaffekop, og så er der de der andre, jeg havde købt til dig. Og så var der den med dit navn. Bare lad din kaffekop at stå. Jeg har ikke tænkt mig at tage den alligevel. Det var pis, det der. Lad nu være. Du er fuldstændig ligegyldigt. Jeg har sat på at pakke alle de ting, som jeg har købt i sin tid, bare for at pisse dig. Det er to kaffekopper. Gider du komme over dig selv? Det er kaffekopper, Irina. Jeg gider ikke det her endnu. Jeg gider ikke, når jeg snakker om det, mand. Og det var så fucking latterligt, det fucking kopper. Jeg kører over min egen lejlighed, du får smidt hasketøj over nu. Nyd din kop kaffe. Husk, at du skal hente... Jeg ved jeg godt. Okay. Selvfølgelig har jeg de her øjeblikke, hvor jeg bare tænker, fuck, jeg gider ikke noget. Jeg bare kan lægge mig noget at gøre. Altså, min hverdag skal jo også fortsætte. Jeg har i forvejen haft en uge, hvor jeg har ligget og tudet, så det kan jeg ikke blive ved med at gøre. Jeg vil selvfølgelig gerne være professionel og glad, når jeg skal på job. Men det er bare rigtig svært i øjeblikket med alt det, der foregår med Morten. Da jeg fandt ud af, at jeg sådan var blevet stor på YouTube, det var egentlig, da jeg lavede en video, der gik viral på internettet. Den blev delt sådan på Washington Post, og ja, gik jo bare viral verden over. Det var min Halloween tutorial med sådan en zipper. Gik bare sådan fra at have 50.000 følgere til at have 100 og til at have 150.000 følgere. Det var crazy. Og det her er så mit hjemmestudie, hvor der er sådan, jeg filmer alle mine YouTube-videoer og alt slags krimskrams. Får altid shopping, så man ser sig selv bare sådan, wow. Jeg tror ikke, folk de forstår, hvor meget sådan forarbejde der egentlig er med sådan at sætte lys og lyd og fokus og så videre. 1, 2, 3, 4. Hej, Cammy, søde piger. Hey guys, welcome back to my channel. Hey guys, welcome back to my channel. Om jeg elsker makeup? Lidt meget. Jeg har så meget makeup og så meget limited edition makeup, at jeg faktisk har en forsikring, der også dækker det. Det siger altså bare lidt, ikke? Først og fremmest skal I næsten lige se mine foundation-bowle her. Altså, skuffe nummer 1.
Og det her, det er egentlig bare sådan de åbne produkter. Jeg har også en masse sådan uåbne produkter under min seng. Jeg havde sådan en mærkelig obsession med at samle på MAC-læbestifter, så jeg tror, jeg har sådan 140 MAC-læbestifter. It's like an addiction. I've got so many news to tell you guys about, but first of all, how you doing? Min passion for makeup var ligesom det, der startede min karriere på YouTube. Men der er også bare så meget andet, som jeg så gerne vil. Jeg vil rigtig gerne danse, spille skuespil, synge, jamen alt muligt, der sådan har med performance at gøre. Og det skal jeg rykke på nu, eller i hvert fald meget snart. Jeg skal filme skosamling, og jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg skal filme den i stuen eller mit kontor eller mit soveværelse. Det her, det er min stue. Der er jo dejligt meget lys, så det er oplagt at filme her. Det er selvfølgelig gangen, og herinde har jeg soveværelse. Det er mit kontor. Der er helt sikkert mange, der tænker, hvordan jeg har råd til at bo her i egen lejlighed og have egen bil, når jeg er 19. Men det er jo bare fordi, at jeg lever det her. Det er mit arbejde, og jeg tjener jo penge på det. Men jeg arbejder også røven ud af bukserne for at tjene de penge. Godt så. Mit arbejde handler jo primært om at lave videoer på YouTube. Men man kan efterhånden godt kalde mig en reklamesøjle, og mit navn er jo blevet brand, fordi jeg netop laver videoer for kunder og samarbejder med firmaer. Der er mange, der siger sådan, åh, du er en af de største, og sådan noget. De har jo ret, jeg er jo i sådan top 5 største kvindelige YouTuber i Danmark, så det er jo ikke løgn at sige det, men det er bare altid lidt mærkeligt at få at vide. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Jeg har 25 par med i videoen, men der er jo flere end i mit skab, ikke? Så jeg er nok oppe på 30 sko. Aha. Ej, det er fandme ikke langt væk fra hinanden. Eller jeg ved, der er mange, der tænker sådan, ah, det er så nemt, I sætter jeg bare lige ned og filmer en video. Men det, de ikke tænker over, er, at det her tager mig en time bare at gøre klar til den her ene video, som kommer til at vare 3 minutter. Og der er også mange af mine venner, der er sådan, det kunne være, at jeg lige skulle lave en kanal, så jeg kan tjene lige så mange penge som dig. Men der ligger jo bare så meget mere arbejde i den, folk lige regner med, ikke? Godt. Nu skal jeg med kamera. Jeg har været i gang siden jeg var 13 år, og nu er jeg jo 19, ikke? Og jeg ved ikke, om det sådan stadig er en rutine. Det har det jo ikke altid været. Nu er det i hvert fald rutine. Sådan, der er ret stram schema, og jeg ved, hvordan jeg skal filme de forskellige videoer og sådan noget, ikke? Det er lidt mærkeligt at tænke på, at jeg ikke engang behøver at lave en video med mit ansigt. Altså, før at den bliver set. At mine følgere er så trofaste, at de gerne vil se mine fucking fødder. Jeg tror, folk har et ret romantiseret og glamourøst billede af det her liv, jeg har. Men der er jo også en bagside af medaljen. Der følger rigtig meget opmærksomhed med. Og der er ret mange grænseoverskridende ting, der sker i offentligheden. Hvilket jo desværre er konsekvensen af det, hvis man kan sige det sådan. Jeg bliver ret ked nogle gange, det gør jeg virkelig. Jeg har oplevet nogle ret sådan grænseoverskridende ting, hvor at man også bare tænker sådan lidt, hold nu op. Altså jeg er 19, lad mig nu lige fucking trække vejret, og vi kan bare ikke rigtig sige fra. Til den her slags events, så er jeg nødt til at mingle og være på og samtidig dække det hele på min Insta-story, så det er jo det, jeg er blevet hyret til at gøre. Det er jo mit job, og det er bare lidt svært, når jeg er i lidt dårlig humør og egentlig bare har lyst til at ligge hjemme og græde. Men samtidig så elsker jeg også virkelig mit arbejde. Det er bare ikke altid lige så nemt. Det er som om, jeg godt kan trykke en pause og vente med at græde til at lige få det her, jeg skal overstået. Så kan jeg komme hjem om aftenen, og så kan græde der. Så jeg skal lige holde det hele på pause nu. Som regel så er jeg ret personlig, især på min blog, hvad der sker i min hverdag. Og det er som om, at
jeg har fået sværere og sværere ved at skrive de her personlige indlæg på bloggen. Fordi jeg ikke... Ja, i starten så var det jo også fordi, at der er jo ikke nogen mennesker, der kendte til situationen, og jeg skammede mig egentlig også over den. Og nu... Nu kan jeg bare ikke... Nu kan jeg ikke skrive så meget lige i øjeblikket. Det er som om den her situation, den er slet ikke blogvenlig. Is this too much? Jeg kan stå og diskutere med Morten det ene øjeblik, og så det andet øjeblik er jeg Beyoncé, jeg skal ud af døren, og ja. Der er intet, altså der er intet, der er skørt. Jeg er vant til all of that. Taxa er frem om 2 minutter, står der. Så. Min kop. Telefonen. Taske er noget. I dag skal jeg ind og snakke med Mads, min manager, omkring min fremtid. Det har været lidt stille her på min kanal i forhold til økonomi og så videre, så jeg skal ind og snakke med ham omkring, hvad der skal ske i fremtiden. Det er mit svageste punkt, det er at beslutte mig for, hvad jeg gerne vil. Kame, vil du være street? Eller vil du være dig selv? Lige nu, der føler jeg bare, at det hele det står i tomgang, og jeg føler ikke rigtig, at jeg kommer nogen steder, og jeg føler, at jeg stadig mangler det her gennembrud på en eller anden måde. Jeg føler stadig, at jeg mangler at vise folk, hvem jeg er og hvad jeg kan. Ja, jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er. Om det er mig, der gør noget galt, om jeg har en forkert strategi, om folk ikke kan lide mig. Kan du se dig? Okay, velkommen til. Jeg tænker, at vi går over i mødelokalet, så kan vi lige sådan sætte os der lige til. Ja. Vi har sådan lidt mere privatliv. Men jeg tænker, at vi kan starte med, at, sådan, at du lige fortæller lidt omkring, hvordan du synes, det går og ja. Alt sådan noget der. Jeg synes i hvert fald, de sidste par måneder, jeg har været... Altså, der har du haft jeg er kommet dertil, hvor jeg sådan begynder at tænke, skal jeg have et deltidsjob? Ja. Fordi jeg kan slet ikke se, hvordan det skal hænge sammen. Det der med at skulle sidde og vende hver krone og øre og kigge i tilbudsaviser og sådan nogle ting, ikke også? Altså, det er bare... Det er slet ikke dig. Nej, det er det ikke. Jeg føler mig virkelig sådan... Jeg kan slet ikke genkende mig selv i det, og det går virkelig ud over mig som person og mit humør. Og... Du er over the top, og som du selv siger, du kan rigtig godt lide at gå i høje lakstiletter og... Ikke hele tiden. Altså, jeg føler også, jeg kan også sagtens være the jeans and t-shirt kind of girl. Men så prøv at vise noget af det der. Fordi at lige nu på din Instagram, der er den bare sindssygt meget over the top, og det er bare meget med store armbevægelser. Og... Det er jo ikke sådan, jeg ser ud til hverdag. Altså. Men det er det, de ser. Prøv at få et lidt mere smil frem på læberne. Du ved, prøv ligesom hele tiden at være glad på dine sociale medier. Mm. Fordi det er det, der sælger. Men det føler jeg altså... Jeg føler, der er en god balance et eller andet men, sted. Men altså, hvis vi kigger på din Instagram, altså, det er meget sådan make-uppet, og du ved, er meget sådan, der er du guld i hovedet, og du ser sådan nærmest... Jeg er ikke guld i hovedet. Jamen, det er bare min foundation. Jamen, den er gul. Jamen, jeg er gul. Jamen, kan vi lade for det? Jeg kan ikke gøre for det. Det er du altså ikke normalt. Jeg føler mig måske bare misforstået. Ja. Hvordan vender vi den så til, at brands også ser noget mere value i det, og ser, at det her det er også noget, vi kan samarbejde med? Ligesom manager for musik. De skriver selv deres eget musik, så er det ligesom deres bureau at få det ud over stepperne. Vi kan ikke sidde og skrive din musik. Nej, men det er heller ikke det, jeg ønsker faktisk. Men jeg ønsker bare, at der måske er sat nogle mere faste rammer. Eller noget. Præcis. Det er nok der, skal vi ikke lige slukke det, for jeg kan mærke, at det bliver sådan lidt... Ja. Hvad siger du? Du begynder at se din kæreste igen, eller ham der igen? It's complicated. Tag det spid. Hej. Jeg er træt af hele tiden at få at vide, at jeg ikke er god nok, og jeg ikke er den rigtige type, eller ikke har den rigtige attitude, eller ser for unaturlig ud, eller whatever. Jeg vil bare gerne have lov til at være mig, og hvis det ikke er i Danmark, jamen, siger Danmark altså, så tager jeg til USA. Jeg håber på, at vi kan komme videre herfra. Som om jeg stadig næsten kan mærke den her onde maven og kvalme hjemmefra. Så jeg skal lige sådan switch helt off, så jeg kan smile og snakke med alle og være den Irina, som folk kender.
Der er selvfølgelig forventninger til mig til den her slags events, og det er jo mit job, og jeg skal være på, og der er jo en grund til, at det er mig, der er blevet valgt, også fordi at min målgruppe passer, jeg passer. Altså mit navn, mit brand passer til den her event, så der er mange ting, der bliver tænkt over inden. Reality Queen number 1, Mishka Dresden. Jeg er meget svær at overse dig. Nu siger alle, du prøver at efterligne Kim, og i dag har jeg faktisk prøvet at efterligne Kim. Jeg har fået betaling for at være med til det her event, og i mit brief så stod der på forhånd, at jeg skal lave et bestemt antal Insta-posts, jeg skal lave et blogindlæg, og selvfølgelig skal jeg have taget en hel masse billeder, så jeg har noget content. Morten har skrevet lidt til mig, mens vi har været her. Jeg tror, han er faldet lidt ned igen, efter vi har diskuteret lidt. Jeg tænker på det. Selvom jeg er her, så tænker jeg sådan... Men jeg prøver alligevel at koble af. Kan du tage nogle billeder samtidig? Altså billeder, mens jeg skal huske at få noget content. Oh my god. Så snart jeg laver Insta-stories fra et event, så er der jo mellem 50-60.000 mennesker, der ser mig. Så derfor er der også en stor eksponering for de virksomheder, der hyrer mig til deres events. Ja, det er godt at se dig. Lige måde, det ses. Lad os lige snart tage en lille bitur. Ja. Og din taske? Jeg har alt. Du har din taske på. Jeg synes, det har taget mig lidt længere tid i dag at komme i gear. Fordi jeg har været ekstra ked af de her sidste 2 uger. Men jeg vidste også godt, at jeg bare lige skulle i gang. Og så til sidst, så kørte det, som det plejer. Og det er jo også en del af, at jeg kan godt gøre det her, fordi jeg faktisk virkelig elsker mit arbejde. Hvis ikke jeg kunne lide det, jeg lavede, så ville jeg heller ikke kunne abstrahere og gøre de her ting. Så jeg er meget heldig, at jeg kan kombinere både venskaber og arbejde, de ting, jeg har passion omkring. Og så kan det godt fungere, uanset hvor hårdt man ellers har det i privaten. Ja, kom. Skal du ikke selv være? Nej. Du er videre. Du er kommet videre. Det kan jeg ikke. Det kommer heller ikke. Det skal nok gå det helt. Vi finder ud af det alligevel. Er det ikke? Mit navn det er Frederik Truslev. Jeg er 17 år gammel og går til daglig i 2.G. Hej alle sammen og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Så i den her video skal jeg lave en Q&A. Ja, jeg elsker bare mit job, så jeg håber bare, at det fortsætter. Det er så åndssvagt, at hele den her branche er så hyped omkring brands og designer. Så jeg bliver mere ked af, at jeg bliver usikker faktisk og lidt sådan skuffet over mig selv på en eller anden måde. Jeg er en af Danmarks største bloggere, og jeg lever af at være på de sociale medier. Mit privatliv er crazy, men det skal ikke sætte en stopper for min karriere. Rigtig få mennesker kan leve af at være influencer i Danmark, men jeg er heldigvis en af dem. Der er branded Astrosen, og så er der Astrid i virkeligheden, og det kan sgu godt være svært at navigere rundt i. Jeg hedder Frederik, jeg er 18 år gammel, men alligevel er kun 17, og jeg går ikke til sport. Min succes kom rigtig hurtigt, men jeg er også bange for, at den kan forsvinde lige så hurtigt igen. Hey guys, welcome back to my channel. Mine videoer har millioner af views, men jeg føler stadigvæk, at jeg skal kæmpe for at have en plads i den her verden. Nu sidder vi i taxi på vej ud til show. Vi har lige spist rigtig lækker middag. Jeg glemte bare fuldstændig at flygte det, fordi man var lidt sulten. Så det bliver spændende. Jeg glæder mig helt vildt meget. Jeg er taget til Elle Style Awards med en masse YouTube-kollegaer og gode veninder. Influencerverdenen er ved at præge modeverdenen lidt mere. Vi er ved at være lidt mere velkomne nu, og jeg glæder mig også rigtig meget til at møde mine kollegaer derinde. Jeg synes bare, det er så fedt, at det endelig er blevet anerkendt nok, det vi laver.
Før i tiden var der sgu mange, som synes det at være YouTuber var ret kikset, men jeg håber og føler, at det vil ændre sig. Jeg er inviteret med i aften, netop fordi jeg er stor på de sociale medier, og derfor forventes det også, at jeg poster på Instagram og er med til at dække eventet. Smuk! Hej alle sammen, jeg er MTL Style Awards, som I forhåbentlig kan se nogenlunde. Hvis I er herinde, så må I endelig gerne sige hej, det kunne være så hyggeligt. For mig er det vigtigt at holde mine følgere opdateret hele tiden, og de vil jo sindssygt gerne se alt det her, der foregår, fordi de måske ikke lige har mulighed for at komme med. Så for mig er det mega vigtigt at hele tiden poste på mine medier, så de kan se, hvordan den her verden også er. Ej, hvor er det sejt. Fuck, hvor er det cool lavet. Det synes jeg virkelig er stilet. Mit navn det er Frederik Truslev. Jeg er 17 år gammel og går til dagligt i 2. G. Jeg bor hjemme hos min mor her i Aalborg. Ej, hvor amatøragtigt. Jeg har været i gang med at lave YouTube i et år snart. Jeg har altid haft sådan lidt, sådan at jeg godt kunne tænke mig at lave sådan noget YouTube-agtigt. Være sådan lidt på at komme ud med sådan budskab til folk. Og så tror jeg egentlig bare, at jeg startede med at gøre det. Bare sådan mega random gjorde det. Jeg havde været i gang i 2-3 måneder eller sådan noget. Hvor jeg bare havde lavet nogle sådan kort videoer og været sådan lidt på, hvad fanden skal det her, agtigt. Og så lavede jeg min den der solbrille-video. Tommel op. Hvad fuck er det her? For det første, så gider jeg ikke lige en flue. Efter 2 måneders tid eller sådan noget, og så ja, gik den bare helt viralt og blev nomineret. Og jeg blev nomineret til Guldtuben, og ja. Så det var nok mit gennembrud, vil jeg sige, efter de der 2-3 måneder. Jeg vil sige, at det er som om, jeg sådan har fået sådan lidt et nyt liv på en eller anden måde. Fået en manager, som ligesom skaffer sponsorater til mig, så jeg kan tjene penge på at lave YouTube. Og ja, dengang, at jeg lavede Superlevideoen, der tror jeg, sådan, jeg havde 10.000 følgere og sådan noget. Og her 7 måneder efter, der tror jeg, jeg har 55.000 på min Instagram og 56.000 på min YouTube. Så det er gået super stærkt, og der kommer hele tiden nye følgere og nye til. Der kommer ret mange. Snaps. Hej alle sammen og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Så i den her video skal jeg lave en Q&A. Hvad er din yndlingsmusikgenre? Jeg laver cirka 1 sponsoreret video om måneden. Det jeg får for 1 sponsoreret video, det er nok det jeg skulle arbejde et helt år for i Meny eller Fakta for at tjene. Så jeg tjener ret godt på det. Hvis du keder dig derhjemme på et tidspunkt, som du gør lige nu, som du først ser den her video om lang tid, så held og lykke med det. Så kan du gå ud i det gode vejr, fordi at det kan du bare gøre. Da det går op for mig sådan for alvor, at Frederik virkelig er kendt, og hvad det her job som influencer, det betyder, det er, er det en 7-8 måneder siden, hvor vi er i København, hvor at vi kommer gående på strøget, og jamen, der er jo det samme, at wow, der er Frederik Truslev, og der er nogle piger, der hiver i ham, og der ligger stor pres på ham. Ja. Nå, jamen tusind tak for alle jeres spørgsmål, og tak fordi I så med i den her video. Husk selvfølgelig at gå ind og tjekke min Instagram ud, Frederik Truslev, min offentlige snap, Frederik YT. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt? Hej hej! Jeg drømmer helt klart med, at jeg får en del flere følgere selvfølgelig, så jeg kan lave nogle større og federe samarbejder med virksomheder. Det var bare dagens job, ja. Ka-ching. Jeg elsker bare mit job, så jeg håber bare, at det fortsætter. Så har jeg selvfølgelig ikke lige fået ryddet sådan helt op her, så vi må lige filme der, hvor der ikke er så meget. Morten, han er faldet i for lidt tid siden. Så det har også gjort, at jeg har taget mere afstand fra ham nu, fordi jeg simpelthen ikke kan klare det mere. Men i dag så har Alicia fødselsdag, og vi skal fejre hende sammen. Og jeg har også set Morten lidt efter, han er faldet i, selvom han udmærket godt ved, at jeg har brug for afstand lige nu. Morten, han siger allerede, at han kan komme nu, hvis det er. Jeg så Mortens livestream i går, hvor han siger, at han har unfollowet mig på Instagram. Det vidste jeg faktisk ikke. Det havde jeg ikke bemærket, i hvert fald, at han har. Jeg havde ikke regnet med, at det ville være så svært, og jeg havde ikke regnet med, at Irina og jeg ville få det forhold, at altså selvfølgelig så har jeg gjort en masse ting for at ødelægge det, men
Jeg kunne virkelig godt tænke mig, at vi bare blev gode venner, og det hele nok skulle gå. Men som sagt, vi tager en dag ad gangen, og jeg kan ikke gøre andet end at gøre det, jeg gør nu. Fordi, ja. Det er bare ikke sjovt at være uden sin familie og sidde i en tom lejlighed og så videre. Jeg ved også godt, at han har det hårdt, men jeg synes lige nu i den her situation, vi er i, er det sindssygt svært at gøre det sådan, hvor man har sin dirty laundry out in front of everybody. Men det fylder jo alt lige nu. Og det, jeg laver på sociale medier, det er at fortælle om mit liv. Jeg går også på livestreamer på Instastory og fortæller nogle dele af, hvordan jeg har det og mine følelser. Så selvfølgelig skal han også have lov til det. Nå, nu kommer han. Nå, jeg tager den køkkenet så. Igen. Hvad er det, den anden i løbet af den her uge her? Ja. Tak. De er fine. Ja. Efter vi så hinanden der i morges, så var jeg alene på Insta, og så jeg din livestream. With your whining. Alle små piger og drenge, og de vil gerne vide, hvordan jeg har det, fordi at jeg går ikke ud offentligt på min blog eller på min Instagram og skriver lange klummer med, hvor hårdt det er at være singlefar og sådan noget. Det har jeg ikke behovet for. Okay, stop. Nej, nu, du spurgte mig om noget, nu svarer jeg dig. Ja, men not with the attitude. Nej. Du forstår godt. Også ja. Udover det, I am the victim i det her. I am. Og det er jeg. Morten, hvis vi skal se helt sort-hvidt på det. Nu spurgte du mig om noget, vil du lade okay. mig afbryde? Du havde skrevet til hele Danmark, før du havde sagt til mig, at du var afklaret med, at vi aldrig nogensinde skulle finde sammen igen. Og nu havde altid drømt om at få den her perfekte familie, og det måtte du bare lige indse nu, at det kommer aldrig til at ske. Det havde du skrevet på din blog, før du havde sagt til mig. Og det var bare sådan, det er jo der, hvor det gør ondt, det er, når vi Morten, kan snakke sammen. Morten, det siger jo sig selv, efter det, der er sket. Ja. Ikke mere af det snak der, fordi at okay. nu jamen, jeg var udlagt. Ja. For du skriver ikke, at jeg kommer med blomster hver i min due. Du skriver ikke, at jeg står og laver mad. Og du er også en god far, når det er, Morten. Det er også ligegyldigt. Jeg gider ikke at snakke om det. Du er videre. Du må jeg prøve også at komme. Du er kommet videre, det er jeg ikke, og det kommer heller aldrig. Morten, det skal nok gå det helt. Vi finder ud af det alligevel. Altså, ikke? Vi finder ud af det alligevel. Kom. Ja. Selvom Morten og jeg vil gennemgå en krise, så er det bare vigtigt for mig, at det ikke påvirker Alicia. Så nu skal vi bare ud og fejre hende og hygge os. Jeg prøver virkelig at nyde showet, som er vildt godt, men undervejs bliver jeg altså ramt af en følelse af usikkerhed, som om jeg ikke rigtig passer ind eller er god nok til at være her. Det er ret ubehageligt. Åh, godt at se dig igen. Ja, jeg havde også planlagt et outfit i mit hoved, som var mega disco. Men det var sådan, jeg blev nødt til at have høje hæle på, så. Og det er så anti mig at have det på. Så det var lige sådan, hvad var det, sådan 10 minutter inden vi skulle ud af døren? Så var du sådan, det bliver det her. Det bliver det her, det er super. Fuck, mand. Ja. Det var fandme presset. Det er så svært, at hele den her branche er så hyped omkring brands og designer og masser af dyre items og sådan noget. Altså, det synes jeg er lidt mærkeligt. Så jeg bliver mere ked af, at jeg bliver usikker faktisk, og lidt sådan skuffet over mig selv på en eller anden måde. Ja, det er jo ikke sådan her, jeg skal have det. Altså, sådan, jeg er jo altid meget sådan, ja, sådan her, jeg tager mig, som jeg er. Og den mistede jeg lidt. Og den følelse, jeg altid får, når jeg kommer ind i den her sådan, modeverden, hvilket jeg synes er vildt ubehageligt. Det har godt nok sat nogle tanker i gang om, hvad jeg sådan, lige vil med mig selv og mit brain. Og det kan jeg godt mærke, at jeg nok lige skal sådan, finde lidt ud af. Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Lige nu så sidder jeg i bilen på vej... Åh, sol i øjnene, hej.
på vej ud til Karma Sushi med min familie, fordi jeg bliver 18 i dag. Ka-ching, ka-ching. Skal du ikke have flødeboller med, eller gør I ikke det? Ja, det gør man ikke rigtig. Okay. Okay. Nu kan jeg i hvert fald gøre alt, hvad jeg vil. Det kan du. Altså, jeg føler, at jeg har udviklet mig rigtig meget sådan på det personlige plan. Jeg kan huske, på min 17-års fødselsdag, der døde jeg lidt med noget angst. Jeg var meget sådan, jeg ville gerne være hjemme med min mor, og jeg skulle ikke lave for mange ting og sådan noget. Og nu er der hele tiden nye ting. Jeg skal flyve alene til København hver anden uge, og jeg skal bo på hoteller, og jeg skal flytte til København om halvanden måned, så jeg føler, at jeg bliver meget mere sådan moden. Hej med jer. Der har været mega meget stress på her på det seneste, men jeg glæder mig til at få catchet op med familien og spise noget god mad. Det er en af de ting, som smager for. Det gør Frederik. Ja. Det gør jeg bare. Ja, den er super god. Det er Mads, der facetimer. Hej Mads. Hej Frederik. Hej. Tak. Ja, og så er der faktisk også en masse andre ting, som du kan begynde at lave, fordi at du netop er blevet 18. Men ellers vil jeg bare lige sige tillykke med det, og jeg glæder mig til endnu flere sags. Det gør vi. Hej. Hej. Hvordan er Mads med dit samarbejde? Er det så godt? Ja, meget. Meget godt. Jeg kan huske på min 17-års fødselsdag, der sad jeg bare med min familie, spiste noget god mad. Ingen vidste, hvem jeg var. Og her i dag, så sidder jeg med... jeg flytter til København om halvanden måned. Jeg har en manager. Jeg lever fuldtid på at selvfølgelig gå i skole, men også ligesom at arbejde på min hobby og lave videoer. Så altså, det er som om, jeg er blevet sådan en helt anden person. Første gang, jeg fandt ud af, hvad det var at lave, det var dengang, vi var over til kulturen. Ja, men det jeg havde ingen idé om inden, det kan jeg lige sige. Men jeg kan huske, der er en, der ringer til mig fra et firma, og begynder at, han præsenterer sig og siger, om det er fordi, at du kunne godt tænke sig at få Frederik ansat som en influencer. Hvor jeg sådan... Hvad er det? Altså, min families opbakning betyder super meget for mig. Det gør den helt sikkert. Jeg kan huske i starten, der var jeg lidt pinlig over faktisk at sige til mine forældre og min familie, at jeg lavede altså, videoer på YouTube. Men de støtter mig 100%, og de er så stolte af mig, og synes, jeg er pisse sej. Dengang jeg startede, jeg synes, det var så ikke så pinligt at sidde og lave videoer, fordi der gik jeg jo første gang, ikke? Og alle var sådan her, Jeg blev meget mere sådan moden og voksen, selvom det lyder meget voksen sagt. Så føler jeg, at jeg har sådan udviklet mig super meget. Også fordi jeg bare har taget den her beslutning så hurtigt sådan, og sådan lidt spontant om, at jeg gerne vil flytte til København. Fordi jeg ville sgu bare gerne det her. Og det gør jeg bare, og jeg vil ikke se den mulighed ligesom sådan gå til spilde. Og tillykke med 18 år. Tak. Morten og jeg har hentet Alice i børnehaven og taget Toys R Us, og hun må vælge lige det, hun gerne vil have i fødselsdagsgave. Og bagefter så skal vi mødes med min familie, og vi skal på McDonald's. Jeg vil gerne have en suge. Skål, Alice. Du skal drikke sådan her. Og så tager du super. Skal vi skåle for Alessias fødselsdag? Skål! Jeg tænker jo ikke på min Mortens situation hele tiden. Så når jeg kan abstrahere fra det, så har vi det faktisk også okay sjovt, og kan sagtens stadig nyde hinandens selskab, uden det bliver for underligt. Sang til fødselsdag sang over i børnehaven? Nå, WhatsApp. Det var godt. Susan sang hun en sang. Og så råbte de hurra. Sagde de tre hurraer. Og stor hurra. Okay. Jeg ved jo godt, at Morten han gør en indsats for at være en god far, og han gør sådan en indsats for at være sød ved mig. Men den der rigtig gode side, som man ser af ham, der har han også en dæmonside nærmest, som måske mange mennesker ud over mig, ikke, altså folk har jo ikke set den side af ham. Og jeg har det bare altid i hovedet, så uanset hvor sød han er, så ved jeg også bare, hvor hurtigt det kan ændre sig. Det hopper! Hopper den? Vi skal op med alle de der ting, jeg har købt. Ja. Og så kan vi bare... Chill. Og hvis du lige kan finde plads i dit hjerte, så har vi altså stadig mange homeland. Okay, få mig lige til at lyde som... Nej, men du ved, jeg gider ikke. Heartless hole. Nej, du ved, jeg har heller ikke lyst til at sige sætningen. Hvilken? Skal jeg overnatte hos dig? Nej. Det har jeg heller ikke lyst til at få det. Det er altså min måde at sige det på. Så chiller vi, og så... Ej, du kan da være hyggelig at se noget homeland.
Like in the good old days. Vi mangler i hvert fald nogle afsnit. Vi mangler så mange afsnit. Morten, han siger, at han gerne vil overnatte. Han gerne vil have, at han lige bliver hygget lidt. Og jeg synes også, det er fint nok, at vi bare kan sidde og måske se en film sammen. Det kan vi sagtens. Hvor er det han belager? Og helt sikkert en del af mig vil jo bare gerne have, at hvis han ikke for eksempel faldt i nu, så vil jeg gerne arbejde på vores forhold. Måske med noget parterapi og den slags. Men fordi jeg ved, hvordan situationen er, så kan jeg bare ikke blive ved med at falde tilbage til det her gamle mønstre, vi havde. Jeg er nødt til at break it nu. I dag er der Danish Beauty Awards. Det er basically den største event for beauty influencers og folk inden for beautybranchen i Danmark. Jeg skal selvfølgelig med. Ja, men du siger alle de forkerte ting, Morten. Du gør det hele meget værre. Jeg gider ikke have en dårlig aften. Jeg vil faktisk rigtig gerne have en god aften med mine veninder og hygge mig i dag, okay? I think I need some air. I feel like I'm burning up from inside. Jeg behøver ikke lige at filme. Jeg skal lige have noget luft. Folk tænker nok, what the fuck, Frederik? Hvorfor er du her i London-agtig? Men er der nogen, der har skrevet kommentarer eller noget? Det jeg kan se, det er, at mine views de falder. Altså på de videoer, jeg har lagt op. Og jeg ved ikke, hvorfor. Sådan der. Her igennem det sidste stykke tid, der har jeg modtaget en del hate. Og nu er jeg bare fået nok. Så jeg har lavet en video, der ligesom adresserer al den her hate, jeg har fået. Fordi nu skal det stoppe. Hate. Der har du bagsiden af YouTube. Jeg er en af Danmarks største bloggere, og jeg lever af at være på de sociale medier. Mit privatliv er crazy, men det skal ikke sætte en stopper for min karriere. Rigtig få mennesker kan leve af at være influencer i Danmark, men jeg er heldigvis en af dem. Der er branded Astrosen, og så er der Astrid i virkeligheden, og det kan sgu godt være svært at navigere rundt i. Jeg hedder Frederik. Jeg er 18 år gammel, men alligevel er jeg kun 17, og jeg går ikke til sport. Min succes kom rigtig hurtigt, men jeg er også bange for, at den kan forsvinde lige så hurtigt igen. Hey guys, welcome back to my channel. Mine videoer har millioner af views, men jeg føler stadigvæk, at jeg skal kæmpe for at have en plads i den her verden. En drøm er gået i opfyldelse for mig. Jeg er ved at starte mit eget makeup brand op med produkter, som jeg synes er mega nice. Det kommer til at hedde Irina the Diva. Kommer til at hedde, og det bliver bare fedt. Jeg skal have postet et tease på min Instagram omkring makeupen. Og grunden til, at jeg poster det lige nu op til Danish Beauty Awards, det er, at jeg gerne vil have, at pressen de skal spørge mig om mit makeup brand, og ikke om situationen med Morten. Fordi det eneste, jeg bliver spurgt om på den røde løber, eller til events, eller wherever jeg er, det er, hvordan går det så med Morten? Og jeg har lyst til at sige til dem, det går jeg helvedes til. Men den slags siger man bare ikke på den røde løber. Jeg skal slet ikke sige noget mere om det. Og jeg kommer faktisk også i dårlig humør, når folk spørger mig om, hvordan det går med Morten. Så nu skal vi snakke om andre ting, og det skal være mit makeup brand, for det skal jeg også promovere jo. Så uden at skrive alt for meget om præcis, hvad det bliver, så laver jeg det første post, hvor jeg endelig afslører, at det er altså mit eget makeup brand, jeg kommer ud med. Jeg håber at få rigtig meget respons på det her post. Det er en vigtig post, så de skal bare tage godt imod det. På få minutter er der allerede kommet rigtig mange kommentarer og likes, hvilket jeg er rigtig glad for i det her tilfælde, ikke fordi jeg skal like Honda ellers. Men jeg er virkelig glad for, at der bliver taget godt imod det her news. Så nu er det ude, og jeg håber, at det er det, jeg kommer til at snakke om til Danish Beauty Awards i aften. Lige nu så skal jeg til at ringe til en af mine manager, det er Alexander fra Gonzo. Jeg skal lige høre ham af med, hvordan jeg kan få produceret videoer, og hvordan jeg kan stadigvæk være her i England og få min skole og det hele til at hænge sammen.
Hej. Hej Frederik. Halløj, hvordan går det? Det går rigtig godt. En ting du kunne gøre, ikke? Altså du er sådan ret meget på der hvor du er lige nu og yeah. sådan noget, ikke? Yeah. Med dine venner og din skole, og der er hele tiden, du ved, andre der river eller sådan ting til. Så tænker jeg, kunne det måske ikke være en idé, at du bare, altså sådan lige tog en lille, du ved, ferie, en smuttur hen et andet sted. Ja. Og jeg ved ikke, om du kunne tage toget til, altså, jeg ved ikke, London eller sådan noget, det ligger et par timer væk. Eller ja, sådan ja. Noget. Så måske meget godt lige med at tage sådan en lille eventyrstur, ikke? Ja, rigtigt. Tænker jeg, kunne være, det synes jeg er en rigtig god idé. Det kunne jeg sagtens gøre. En snap behøver ikke at være super gennemredigeret for at være fed. Nej, nej, det er altså rigtigt nok. Så fyr den af på de andre ting, og vise, at du har det grineren, og det, yeah. det er sjovt. Ja, ha' en sindssygt fed weekend, og god tur til London. Jo, tak, og god fredagsbar. Super. Min kanal, det er et fuldtidsarbejde, og det kræver super meget tid af mig, både privat og arbejdsmæssigt. Og jeg har også den her følelse af, at jeg hele tiden skal være sammen med mine venner, og jeg skal passe min skole. Og jeg føler godt tit, at det kan være super stressende, og det påvirker meget mit humør, fordi jeg ikke føler, at jeg har tid til det hele. Jeg tager til London i morgen. Ja. Jeg regner med, at jeg vil tage afsted omkring klokken 9. Ja. Jeg snakkede med Alexander, og han sagde, at det var en god idé, hvis jeg lige fik noget indhold til min kanal. Mm. Fordi det er ret svært at filme nogle rigtige videoer. Men hvad sagde han så i sådan, at det bliver, at de er lidt sure over, at du ikke har lagt så meget op her nu, eller? Jeg kan jo sagtens filme en video, men det bliver jo skød, fordi jeg ikke har noget lys eller noget. Men er der nogen, der sådan har skrevet kommentarer eller noget? Sådan om du... Hvorfor laver du aldrig videoer mere eller noget? Det jeg kan se, det er, at mine views, de falder lidt. Altså på de videoer, jeg har lagt op. Ja, det nævnte du godt. Og jeg ved ikke hvorfor, sådan der... Så det er sådan lidt, man skal skulle lave det godt, eller så er der sgu ikke nogen, der gider se med. I dag er der Danish Beauty Awards. Det er basically den største event for beauty influencers og folk inden for beautybranchen i Danmark. Jeg skal selvfølgelig med. Og jeg har den helt store plan med at få lavet langt hår, sexy dress, har hyret en chauffør, så jeg ikke skal tænke på det. Og så skal jeg over til Nikki, og så skal vi bare make magic happen. So if you take the trolley round, then maybe we should have had an extension lead. Nikki er, hvis jeg skal sige det på en kort måde, the best in the game. Til everything, hvad der har med hår og makeup at gøre. Hun er den i Danmark, der er på det niveau, som man kun kan måle sig med udlandet, altså Kardashian-level. Og det er det, jeg rigtig godt kan lide. For mig er det meget vigtigt, at jeg ser godt ud i dag, men det er også, fordi det er en del af mit image, det er en del af mit arbejde. Og fordi det også er min passion. Det er jo det her, jeg godt kan lide at gøre. Play around with it. Eller det er så Nikke, der får lov til at play around with it. Mit eget makeup brand er jo noget, jeg selvfølgelig har drømt om forever, men aldrig troede, at det kunne være en mulighed. Så jeg skal lige nive mig selv lidt nogle gange. Jeg har bevidst lavet et Instagram-post, hvor jeg fortæller om, at jeg altså kom ud med mit eget makeup, og det har været med vilje, så jeg faktisk skal tale med pressen om det i dag. Jeg har slet ikke lyst til at snakke mere om Morten på Den Røde Løber. Jeg synes ikke, det er noget, der behøver at være offentligt mere. Selvfølgelig har vi sagt nogle ting offentligt, men det behøver det ikke at være mere. Jeg synes også, jeg bliver dårlig humør af det. Så I'm over it. Jeg begynder at få nogle mærkelige beskeder fra Morten, og det bekymrer mig. For det er ham, som skal passe Alessia i aften, mens jeg er til Danish Beauty Awards. Ja, men du siger alle de forkerte ting, Morten. Du gør det hele meget værre. Jeg gider ikke have en dårlig aften. Jeg vil faktisk rigtig gerne have en god aften med mine veninder og hygge mig i dag, okay? Så jeg kan ikke... Altså... He knows that I'm not able to do anything today. Nobody else can pick her up. He's doing nothing today. And he's like, I just feel so sad, so I had to drink today. I think I need some air. I feel like I'm burning up from inside. Jeg behøver ikke lige at filme. Jeg skal lige have noget luft. Nogle synes måske, jeg er for meget, men honestly, jeg elsker at være over the top. Her igennem det sidste stykke tid, der har jeg modtaget en del hate på både Instagram og YouTube, hvor der er sådan, jeg har fået
Fortalte, at jeg er for tynd, at jeg lyver, at jeg er fake. Og nu er jeg bare fed nok, så jeg har lavet en video, der ligesom adresserer al den her hate, jeg har fået. Fordi nu skal det stoppe. Og nu jeg har tænkt mig at lægge den op i dag. Det værste, der er nogen, der er sådan skrevet, og det er selvfølgelig kommentarer, jeg har slettet for lang tid siden. Men det var, at de ønskede, at både jeg og min familie skulle dø. Det er noget, der gør rigtig ondt, og det rammer mig bare rigtig, rigtig hårdt. Hver eneste gang. Hey guys, welcome back to my channel. In today's video, we're gonna be talking about the big trend of 2018. Hate. Altså, jeg kan ikke beskrive, hvor mange fantastiske kommentarer jeg får hver eneste dag, og jeg er så taknemmelig for hver eneste af dem, og jeg bliver virkelig glad. Men så lige så snart jeg bare får en af de der små kommentarer med you're fake, you're too thin, det er bare dem, der får lov til at fylde, og det er dem, der får lov til sådan at blive i mig. Det er bare sådan, jeg kan ikke vinde. Uanset hvad jeg gør, jeg kan ikke vinde. Der har du bagsiden af YouTube. Inden jeg lægger videoen op, så tænker jeg lige vil ringe til Mads, min manager. Vi har sådan en aftale om, at hver gang jeg lægger noget op, som måske er sådan lidt mere personligt, eller kan være lidt mere sådan sårbart, så skal vi lige snakke sammen. Han vil gerne vide, hvad der kommer ud, så han ikke bliver overrasket. I dag er jeg taget til London for at lave noget nyt indhold til min kanal. Min views er faldet lidt, og mine subscribers er ikke lige så aktive, så det er vigtigt, at der kommer noget nyt og noget godt indhold ud. Hej igen. Så står jeg her. Folk tænker nok, what the fuck, Frederik? Hvorfor er du her i London-agtig? Nu hvor jeg er her i London, så kan jeg jo lige så godt få det bedste ud af det og bare give den max gas og få lavet nogle pissefede videoer. Opdateret vloggen. Selvfølgelig vil jeg meget hellere gå rundt og have det fedt og nice med mine venner, men altså, min manager har jo et eller andet sted ret. Jeg kan jo ikke bare ignorere mit arbejde og min YouTube-kanal, bare fordi at jeg er kommet på studietur. Ka-ching. Alle dem, der sætter mig snap, så vil snap med mig. Mit job, det giver mig rigtig mange muligheder, og hvis jeg gerne vil blive ved med at have de her muligheder, så skal jeg ligesom også arbejde hårdt for det. Skulle det være en Chanel-task for 20 pund, eller hvordan? Hold da kæft, det er fake af helvedes til rødderen. Yes, jamen jeg går lige nu her på Oxford Street, og der er så lorte mange fede mennesker, jeg mener det. Så jeg kigger lige nu på folk, så bliver det gør jeg, I kan se her. Jeg glæder mig til at vlogge videre og have nogle flere nice butikker. Ka-ching! Og så bliver jeg også bare så ked over, at han ikke, altså, han er så utilregnelig igen. Og det er endt med, at Alicia hun bliver hos min svigermor til i morgen. Og så må jeg finde ud af, hvordan jeg får hentet hende i morgen. Igen skal jeg forholde mig til Mortens problemer. Selv i dag, hvor jeg i virkeligheden bare gerne vil fokusere på mig selv og min karriere. It takes a village. It takes a village. It takes a city with you actually. Normal people is a village, you is a city. Jeg er klar til at have en hyggelig aften med mine veninder. Og god mad og god fest and everything. Så jeg kommer hurtigt ovenpå igen. Det er altså nødt til at lære at gøre. Så er jeg endelig klar, og lad mig bare sige det sådan her. Det har taget lidt for mange timer i dag. Du er all this glam. Jeg har også fået ekstra hår. Hey, hvad sagde du?
Hey, hvad så? Jeg tror, det er ret vigtigt, at du ligesom sådan gør dig opmærket, eller gør dig klar over, hvilken vinkel du ligesom har tænkt at sætte på den, så det ikke bliver sådan noget negativt, så du ikke bare skriger ligesom den på idioter. Så vi har talt ret meget om før, det der med, at når man vælger at lægge en virkelig sådan ærlig video ud, som på en eller anden måde har lidt et, hvad kan man sige, som ikke kun er et positivt budskab, det kan jo altid have nogle konsekvenser, ikke? Ja. Yeah. Altså i forhold til, hvem du er, og nu har vi talt meget om det der med, at netop når du lægger et billede ud, hvor du ser virkelig tynd ud, så kan der være rigtig mange brands, der på en eller anden måde bliver lidt skræmte af det. Og derfor så har vi lavet en strategi for nu, at du ikke lægger så mange af de der helt sådan tynde nøgenbilleder, eller ikke nøgenbilleder. Jeg har ikke lagt nøgenbilleder. Ikke nøgenbilleder, men bikinibilleder, ikke? Problemet er jo lidt, at du også på en eller anden måde født lidt i det forkerte land, ikke? Yeah. Ja. Det er ikke kun dem-shaming, det er jo lidt sådan shaming af alle, der skiller sig lidt ud fra naboens søde pige, ikke? Ja. Yeah. Men jeg synes, go for it, hvad hedder det, jeg glæder mig til at se den, jeg glæder mig til at se feedback på det. Hvad nu, hvis det er sådan, vi får, du ved, eller hvis jeg får de der virkelig grimme kommentarer? Så synes jeg ikke, skal du bare slette dem. Skal jeg bare slette dem? Held og lykke med det. Hej. Tak. Hej. Jeg tror ærligt talt, det er en af de bedste beslutninger, jeg har taget i lang tid at lave den her video her. Og jeg tror også, det er en af de bedste videoer, jeg har lavet nogensinde, for den kom lige fra hjertet af. På den røde løber vil jeg rigtig gerne have, at vi ikke snakker om noget andet end main makeup. Og ikke nogen af de andre ting, som de hele tiden spørger om. Hej, Irina. Nogle gange så tænker man også, at de her røde løber events nødvendige? Ikke alle sammen. Absolut ikke alle røde løber events er nødvendige. Men lige Beauty Awards er nødvendige for mig, fordi der jeg skal promovere min makeup brand. Det handler om et image. Jeg er dommer ved influencerpanelet. Så der er mange ting i dag, der bare lige skulle gå op, og det er vigtigt for mig at være her i dag. Irina, hvordan går det med dig? Hvordan går det med dig? Hvad er skønheden for dig? Afslører det jo i denne her uge, at der kommer et makeup brand. Du er jo aktuelt med din helt egen makeup. Det er eget makeup brand. Der er mange, der skriver til dig, at du er Danmarks svar på Kardashians. Så det er ikke kun Kardashian-familien, du kigger op til. Altså. Har du fundet sådan lidt inspiration hos The Kardashians? Jeg er mega lettet over de spørgsmål, jeg får til min makeup, og det er jo derfor, jeg er her. Jo mere opmærksomhed mit brand får, jo bedre er det for min business. Ja. Og hvad med dig og Morten? Hvor står I hen? Men selvfølgelig kan pressen ikke nære sig for os at spørge ind til Morten. Det samme som det var. Altså, vi gik jo fra hinanden der i start december, og det er jo stadig det samme. Ja. Lige så snart, at Morten blev nævnt, så kunne jeg bare se, at der var sådan 4 journalister, der lige var klart. Selvom dagen har været kaotisk, og jeg også skulle svare på spørgsmål om Morten, så er det okay. Nu glæder jeg mig bare til at have en god aften, og nyde, hvor godt alting går for mig lige nu. Inde på Instagram, der er der allerede kommet rigtig mange sådan positive kommentarer. Også inde på Snapchat. Har lige set din nye video? Hold op, hvor du har ret. Keep up the good work. Ikke tænk på haters. Tak. I dag der skal jeg til modeshow inde i Ilum, hvor der er sådan, jeg er blevet inviteret som VIP-gæst. Jeg skal der ind sammen med min veninde Maja. Hvad hedder ni? For mig vil mit arbejde virkelig hurtigt blive sådan kedeligt og ensformigt, hvis jeg bare skulle være derhjemme alene hele tiden bag en skærm. Derfor elsker jeg virkelig at blive inviteret med til de her store events og komme ud og mingle og netværke med andre mennesker. Events er også en super god mulighed for at få lavet noget indhold til mine sociale medier, få taget nogle billeder til Instagram eller lave en vlog til min YouTube-kanaler, fordi at det er sådan en måde, man kan mixe business with pleasure, så jeg både arbejder, men jeg har det også sjovt. Lad os lige snakkes ved, søde. Tak, det er jo godt.
Da jeg kom ud fra modeshowet, blev jeg pludselig stoppet af en af mine følgere. Jeg har bare lige sige til dig, at jeg synes, din video omkring hate i 2018, den er rigtig, rigtig fed. Åh, tusind tak. Hvor er det sødt. Tusind tak. Det betyder så meget for mig. Virkelig. Det er takket være sådan nogen som alle jer. Alle de andre videoer, de er også virkelig fede. Tak. Så fedt, at du ligesom tog fat i mig. Virkelig tusind tak. Ja, simpelthen. Så, ja. Jeg vil bare gerne lige have det. Du skal vide det, ikke også? Ja, tusind tak. Åh, det er så dejligt. Tusind tak. I vanskelig betyder det mega meget for mig. Virkelig. Tusind tak. Jeg er lige måde ikke nyde det. Et af mine følgere kom lige hen til mig og fortalte, at han havde set min hate-video, som jeg var mega nervøs for at lægge op. Og han sagde bare, at han synes, det var så mega flot og mega sejt gået, at jeg ligesom har lagt den op. Og det betød bare rigtig meget for ham. Og det gør mig rigtig glad, fordi det viser også bare, at det faktisk gør en forskel. Don't need money, don't need fame, I just wanna make a change. Så tager jeg til Milano! Der er mange andre internationale bloggers og YouTubers og influencers, der kommer. Og jeg ved jo ikke engang, om Rihanna hun kommer. Min mor kommer forbi i dag, fordi jeg har brug for at vende nogle lidt svære ting med hende omkring mit job. Hey, jeg åbner nu. Ved du, hvad det er, der bekymrer mig? Faktisk ikke. Det er, du knækker. Ja. Så jeg ryster virkelig af helvede. Kan du se? Frederik, du skal ikke være nervøs. Nej, det ved jeg godt. Og der er sådan andre kendte mennesker og sådan noget, og så skal man også lige virke sådan lidt selvsikker og sådan noget. Jeg er en af Danmarks største bloggere, og jeg lever af at være på de sociale medier. Mit privatliv er crazy, men det skal ikke sætte en stopper for min karriere. Rigtig få mennesker kan leve af at være influencer i Danmark, men jeg er heldigvis en af dem. Der er branded Astrosen, og så er der Astrid i virkeligheden, og det kan sgu godt være svært at navigere rundt i. Jeg hedder Frederik. Jeg er 18 år gammel, men alligevel er jeg kun 17, og jeg går ikke til sport. Min succes kom rigtig hurtigt, men jeg er også bange for, at den kan forsvinde lige så hurtigt igen. Hey guys, welcome back to my channel. Mine videoer har millioner af views, men jeg føler stadigvæk, at jeg skal kæmpe for at have en plads i den her verden. Så tager jeg til Milano. Jeg aner ikke, hvad der skal ske. Jeg ved bare, at jeg skal til Milano og til en kæmpe launch event i aften. Jeg har aldrig sådan været i Italien eller Milano før, så jeg var sådan, this is so freaking crazy. Jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg vil hente en taxa om 2 minutter, så jeg vil bare lige update jer. Min kuffert er klar, så lad os tage til Milano. Det er et kæmpe event, og det er også derfor, det er så vildt sådan spændende og nervepirrende og exciting og crazy, at jeg blev inviteret. Oh my god, jeg ser så mega træt, jeg vil dø. Det var så let at have en rigtig god tur, ikke? Jeg ved jo ikke engang, om Rihanna hun kommer, så det er bare sådan lidt, altså jeg føler mig så vildt beæret over at være den eneste dansker, der egentlig blev inviteret til det her event her. Jeg var sådan, DK, next up, Min mor kommer forbi i dag, fordi jeg har brug for at vende nogle lidt svære ting med hende omkring mit job. Hey, jeg åbner nu. Jeg bruger jo sådan lidt min mor til alt. Altså, hun arbejder over for mig, men jeg bruger hende også til, når jeg er helt vildt nede, og når jeg har det svært. Og bruger hende til, hvis jeg er frustreret over noget. Bruger hende også bare som min mor. Altså, helt almindelige ting, man gør som mor og datter. Så var jeg jo til Elle Style Award, som bare satte en masse tanker i gang. Jeg har glædet mig lidt til at snakke med hende om de her tanker, jeg har om den her verden. Også fordi vi har haft den her snak før, men det er med mig lang tid siden. Og det kan godt være, at hun ikke forstår det, men hun synes jo, at det er røvsejt.
synes bare, det er så rart at få den anerkendelse fra sine egne forældre, at de synes, det er et rigtigt job og et rigtigt arbejde, fordi det er der så mange, der ikke synes, og det vigtigste er mine forældres mening. Så er jeg egentlig ret sådan ligeglad med alle andres. Jeg skal høre, hvordan det går. Vi har ikke set dig i så mange dage. Men jeg var bare smadret oven på Elle Style Awards, ikke? Altså, det var en fed oplevelse. Jeg var meget sådan beæret over at være blevet inviteret med, men jeg synes også bare, der var sådan et pres på i forhold til sådan noget. Altså, der var folk, der dukkede op i kjoler til 50.000 kroner og sådan noget, ikke? Og det er så sjovt, fordi jeg føler mig bare sådan meget fanget imellem at være sådan, ej, fuck det, jeg møder bare op som Astrid i mine filersko og whatever. Og så, det er det, du tænker, inden du tager afsted. Ja, og så tager jeg det på, og så alligevel, så står jeg jo der og føler mig sådan mega lille og Underdressed og sådan ikke god nok. Det er jo typisk mig at være sådan, lige når jeg kommer ud der fra showet eller eventet, eller hvad vi skal kalde det, var jeg meget sådan, jeg føler mig helt lille, og er jeg overhovedet god nok til den her verden, og hvorfor er jeg egentlig blevet inviteret, og bla bla bla. Men jeg synes fandme, det er svært at finde ud af, sådan inden for det her forretningsliv, hvad der er den gode vej? Den vej, du har valgt at gå nu, og det, du gør nu, det gør du på den måde, hvor det er vigtigt for dig at gøre det. Mm. Og der har du jo hele tiden sagt, jeg vil ikke det der, jeg vil det andet. Ja. Jeg vil have mig selv med, jeg vil have lov at være tro mod mig selv, og have at være den person, jeg er. Og et eller andet i det setup har gjort, at du har turde tage til den her kæmpe store event. Mm. Og være i det, og gennemføre det, og have det okay med at have været der. Ved du, hvad det er, der bekymrer mig, når du bliver presset? Nej. Hvad er jeg bange for? Faktisk ikke. Det er, du knækker. Ja. For jeg tror, hvis du gerne vil nå derhen, hvor du gerne vil, så bliver du nødt til at have dig selv med på rejsen. Mm. Fordi ellers går du i stykker, og det kommer til at gå sådan her. Ja, det tror jeg også. Og du kommer til at gå ned big time. Og spørgsmålet er, om du nogensinde kommer op igen. For jeg tror, at hvis jeg knækker på det i dag, så mister jeg mig selv. Men du kommer ikke tilbage. Men det gør jeg ikke, fordi at jeg har jo endelig fundet mig selv. Ja. Og det synes jeg faktisk er en helt vildt skræmmende tanke, ikke? Jo. Hvis jeg skal fortsætte i det her job, så skal jeg helt klart huske at være tro mod mig selv. Det kan godt være, at jeg bliver nødt til at ændre på nogle ting. Jeg elsker dig. Kan du så lære at skrive til mig, når du lærer? Nej, jeg ved det også godt. Ja. Jeg er der med mit hår. Jeg glæder mig. Jeg skal hjem til Emilie, og vi skal bare hygge og gøre os klar. Vi skal faktisk være dernede om halvanden time, og dengang jeg ringede til Emilie for en halv time siden, der var sådan her. Hej. Hov, der kom sgu en cyklist. Okay, jeg har snakket i 2 minutter og 30 sekunder nu, så jeg lukker ned. Hej. Har du fucking stresset og fucking irriterende og fucking sur? Jeg sveder så meget under mine ærmer, at jeg har taget Emilies bind under mine ærmer. Ja, det er lidt klart, synes jeg. Jeg skal jo ikke stå på den røde løber med kæmpe svedblæt her. Så er der kaffe. Tak, skat. Ej, hvordan er det? Altså, sådan, hvad tænker du? Er det sådan... Jeg ved det ikke. Altså, nu har jeg jo aldrig været til det her før. Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, det er så akavet. Det er som om, jeg begynder at ryste, inden jeg skal ind til sådan noget. Altså, jeg begynder at blive så nervøs. Skal du binde under armen igen? Ja, altså legit, jeg har bind under armen lige nu. Fordi at jeg sådan sveder så meget, at jeg er så nervøs. Super pinligt. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Jeg synes bare sådan... Jeg ved ikke, hvorfor min Instagram står lidt stille, ikke? Jeg får ikke så mange følgere. Og jeg føler, min view... Nej, men jeg... Jo. Ja, men jo, nej. Altså, du har sådan 100.000. Det går jo røvstærkt for dig. Og din, altså min YouTube, der kommer views og sådan noget, og det er slet ikke fordi, det skal lyde mega sådan, at man skal brokke sig. Mm. Men sådan, normalt fik jeg 60, nu får jeg sådan 40. Men det gør jo en mega fucking bange, fordi at, hvad så hvis der ikke er nogen, der gider se mine videoer? Altså sådan, så får jeg jo heller ikke nogen opgaver fra firmaer. This is me. Jeg har sådan en her fidus på fra H&M. Nogle af Emilies salgskæder, fordi jeg glemte min egen. Så har jeg den her på for weekday, det er sådan en turtleneck. Så har jeg nogle bukser på fra Zara, og så får jeg nogle sko på fra et eller andet land, så. Tag din klamme tas, så skrider vi. Ej, du er simpelthen for meget. Okay, spørg. Så mennesker, vi er ankommet til Milano, og her er mega smukt, og faktisk også sådan ret varmt
Det er sådan, endelig kom foråret, og her er virkelig, virkelig smukt og lækkert, og jeg glæder mig så meget til aften, men ja, lige nu, da jeg var ude og walke, nyde Italy. Ej, her er virkelig smukt. I could stay here forever. Det er det, der er så underligt, fordi jeg har det sådan, lige så snart jeg er ude at rejse, lige så snart jeg er væk fra Danmark, så jeg bliver sådan, jeg bliver mig selv på en eller anden måde. Det er så mærkeligt, men jeg finder mig selv. Jeg kan få lov til bare at være præcis den, jeg er, uden at skulle tænke på fordomme, eller tænke på, hvordan jeg klæder mig eller opfører mig. Jeg kan bare være 100% mig selv. Hvis man ikke har et billede, så har man ikke været der. Og så synes jeg bare, det er gode memories, så det er sådan hyggeligt. Og så har jeg også noget til Instagram, både nu og så også senere. Jeg bliver nødt til at tænke fremad i den her verden her. Fenty Beauty har været så skide søde at give mig en goodie bag. Og jeg har kigget i den nu, så jeg var sådan, the goodie bag. Jeg er lige ved at sætte op, sådan, så man kan se mig lægge min make-up. Yes. Personligt har jeg jo den følelse af, at jeg ikke passer ind i Danmark. Long story short, så er jeg vokset op i en lille by, hvor alle kendte alle, og janteloven virkelig havde. Jeg har altid været anderledes, og jeg har altid set mig selv som anderledes. Og da jeg var mindre, der synes jeg, det var en negativ ting. Nu synes jeg, det er positivt. Men det vil altid sidde i mig, at jeg er anderledes. For altid det, jeg har fået at vide. Og det er altid en hård ting at skulle kæmpe med. Den der følelse af at være anderledes og lære sig selv, at det er positivt og ikke negativt. Jantelov, gå hjem. Jeg kan godt sætte mig uden, men jeg kan tænke mig røv, ikke? Jo, det kan jeg. Den er godkendt. I aften skal jeg bare feste, fyre den af, have en fed aften, mingle med en masse nye mennesker, og jeg glæder mig bare sindssygt meget. Så mennesker, så er jeg klar til en night out med Fenty Beauty. Det bliver mega lækkert, altså. Og her er mit outfit. Bum, bum. I skal nok få nogle billeder. Jeg skal ud på en rød løber og sådan noget, så jeg regner med at få nogle billeder derfra også. Was that cute? So, are you excited for tonight? I'm so excited. I hope that Rihanna will show up. I know, I'm like, that's the only thing that can be like the... Really nice lighting, actually. You look a bit like Kim Kardashian. Yes! Thank you! Get in. You want to be in the middle? Oh, sure. Oh, I can be in the middle. Oh, live. Thumbnail. Leave. Hej Mads. Vi står ude foran. Vil du lige komme ud? Super. Tak for det. Hej. Han står der. Ja, han står derovre, Mads. Frederik, skal ikke være nervøs. Nej, det ved jeg godt. Og du har Emilia. Emilia er lidt reserveret til det. Og sådan sørg for at tage nogle dybe indåndinger og være dig selv. Og det er derfor, de godt kan lide dig. Det er fordi, du er dig selv. Altså, jeg vil sige, jeg er super nervøs. Og jeg ved virkelig ikke, hvorfor. Fordi jeg plejer aldrig at være nervøs. Altså, jeg ryster virkelig af helvede. Kan du se? Altså, jeg ryster faktisk overhovedet ikke med mig selv nu. Der er så mange mennesker på én gang, og der er sådan andre kendte mennesker og sådan noget, og så skal man også lige virke sådan lidt selvsikker og sådan noget. Så jeg ved ikke, hvad der sker. Ej, jeg skal virkelig falde ned. Jeg ved ikke, hvad der sker. Så lad os have det. Ja. Hvem skal jeg smile til? Hej. Skal jeg gå ud igen? Jeg går ud. Det kan være hårdt. Yeah. Jeg elsker virkelig din humor, Frederik. Altså, tak. Ha' et godt show. Tak. I er virkelig søde. Tak. Jeg er super nervøs. Og jeg gik ind, jeg ryster stadigvæk, men
Men ja, så kom jeg jo så ind på den røde løber der, og så ja, fik jeg taget billeder, og folk skulle interviewe mig og sådan noget. Men altså, jeg vil helt klart gerne lære at håndtere sådan nogle situationer her bedre. Jeg vil sige, det er sådan tredje gang, jeg har oplevet sådan, hvor der er så mange her, og pressen er der, og fans og mega meget på samlet sted, og det skal man jo lige vende sig til. Godt, ja, selvfølgelig. Hej. Ja, selvfølgelig. Tak. Sådan der. Ja, selvfølgelig må du det. Ja, selvfølgelig. Sådan der. Ja, selvfølgelig må du det. Sådan der. I skal også have taget et. Ja, det får I her. Ja, selvfølgelig. Sådan der. Ja, selvfølgelig. Sådan der. Det er helt stresset. Men jeg kan lide det. Det er jo mit job. Jeg skal bare vende mig lidt mere til det, og lige kunne tage mig sammen og være sådan her. Calm down, Frederik. Der er ikke noget at være nervøs over. What am I thinking about? Wow. Wow. Hallo. Hej. Godt at se dig. I lige måde. Hej. Hej, hej. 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 Nå, okay, Emilie. Tak fordi I venter på en eller anden måde. Jeg har lært det her event, at jeg sådan skal slappe mere af i mig selv. Calm down. Altså sådan, der er ikke noget at være bange for. Altså, for helvede. Det er jo bare... Det er jo bare mit job. Der var rigtig, rigtig mange, der kom hen til mig og spurgte om billeder. Og det ved, det får man lidt selvtillid af. Så får man ret meget optur sådan her. Oh yeah, I'm Frederik Tuslev. Eller sådan. Så jeg har optur over det, og det skal nok komme. Nu jeg har lidt den der følelse af, okay, jeg kan klare det hele, agtigt. Vi har... Ej, fuck, der blæser. Vi har været til Teenage Award nu. Vi er kommet igennem det hele. Det var et fint nok show. Så er vi her, mennesker, til den røde løber. Don't fall. Don't look stupid, don't fall. Just smile and wave. Oh my god. Det her event er for sindssygt. Jeg har aldrig set så mange influencers samlet på et sted før. Hello, Milan! Tonight you guys actually get to see for the first time, nobody else has seen these products, the Beach Please Summer Collection. Thank you guys. Right now I want you to stay tuned. Because I have a little sizzle for the Beach Please collection. Y'all ready? Det er så fedt, at Rihanna dukkede op. Det her har nok været det fedeste, den fedeste aften ever. Holy amazing. Det er det 100% en af de største events, jeg nogensinde har været til, sådan i forhold til udsmykning, det hele. Altså, det har været så crazy. Jeg har manglet med en masse Fenty Beauty ambassadører fra rundt omkring i hele verdenen, og så jeg selvfølgelig Rihanna, hvilket var fucking awesome. Jeg er så glad for at se hende i virkeligheden, hun er så skøn. Honestly, så føler jeg mig hjemme, og jeg føler mig accepteret, og jeg føler, at jeg er en del af en familie på en eller anden måde, som jeg ikke kan forklare bedre end det. Det er sådan, det er en følelse, der kommer helt ind fra hjertet af, og det er den der følelse af bare at være accepteret og bare kunne få lov til at være sig selv. Det er virkelig fedt, og det er derfor, jeg elsker det her. Det er derfor, jeg vil det her så gerne, fordi jeg kan bare mærke, det er her, jeg finder hjem. Home is where the heart is. Og det er derfor, det her det betyder så meget for mig, fordi det her, det er mit hjerte. Det er mit hjerteblod. Nu skal jeg se, at han skyder, så I'll see you guys. De sidste par dage har han spurgt mig igen og igen. Kan vi ikke prøve igen? Må han ikke komme hjem? Han stadig elsker mig. Jeg er så forvirret. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det er så fucking hårdt.
nu er vi her. Mm. Hvordan er det? Jeg er nervøs. Sådan helt ondt i maven. Lige nu, der skal jeg gøre mig klar til et ret vigtigt møde, faktisk, som jeg er lidt nervøs for. Det er med min måske kommende manager. Jeg skal tage ind og mødes med min manager Cecilia. Vi skal til nogle møder ved nogle forskellige PR-byråer, så jeg skal have en masse lækker tøj, og det hele bliver mega fedt. Må jeg gerne få sådan noget? Ja, selvfølgelig. Nu begynder jeg at græde. Jeg føler, jeg er klar til at tage det ansvar og være noget for nogle andre nu. Fordi nu er jeg også noget for mig selv. Jeg er en af Danmarks største bloggere, og jeg lever af at være på de sociale medier. Mit privatliv er crazy, men det skal ikke sætte en stopper for min karriere. Rigtig få mennesker kan leve af at være influencer i Danmark, men jeg er heldigvis en af dem. Der er branded Astrosen, og så er der Astrid i virkeligheden, og det kan sgu godt være svært at navigere rundt i. Jeg hedder Frederik. Jeg er 18 år gammel, men alligevel er kun 17, og jeg går ikke til sport. Min succes kom rigtig hurtigt, men jeg er også bange for, at den kan forsvinde lige så hurtigt igen. Hey guys, welcome back to my channel. Mine videoer har millioner af views, men jeg føler stadigvæk, at jeg skal kæmpe for at have en plads i den her verden. Lånte en kjole til gaffeprisen, som nu skal afleveres tilbage. Hej, du skulle have den her med. Lige præcis. Tusind tak. Ja, i lige måde, tak. Det er faktisk lang tid siden, at jeg skulle aflevere noget tøj tilbage, fordi de fleste samarbejder, jeg laver efterhånden, der får jeg jo tøjet. Men sådan, i bund og grund er det fint nok, fordi jeg keder mig fucking hurtigt med tøj. Lige nu, der skal jeg gøre mig klar til et ret vigtigt møde, faktisk, som jeg er lidt nervøs for. Det er med min måske kommende manager, da jeg går og overvejer at skifte management. Og det er sådan lidt en nervepirrende beslutning, synes jeg faktisk. Lige nu står jeg bare i en situation, hvor at jeg har været signet hos et management i lidt over 2 år, der hedder Gunso Media. Sammen med min manager, Mads. Og Mads og jeg er skide gode venner og er blevet rigtig tætte hen over årene, men vi clasher også rigtig meget. På det seneste har der været mange situationer, hvor jeg har følt mig presset og usikker. Jeg har besluttet, at jeg skal til at passe på mig selv i det her job. Og det kræver helt klart, at jeg har et management, der støtter mig og passer på mig. Vi er ikke skuespillere. Vi er ikke modeller, man kan smide på en runway, som bare siger ja og tager tøjet på og går. Det handler om så meget mere, vores psyke skal være så meget i orden. Fordi det er jo vores personlighed, og det er jo... Altså sådan, vi er jo ikke bare et tøjstativ, og vi er ikke bare en karakter, vi er jo os. Fuck, jeg håber, jeg ved det efter i dag. Kæft, jeg savner at bruge min skobænk. Sådan er den, når den er begravet i pakker. Men det er bare så fucking sjovt, fordi hver gang mine venner kommer hjem, og selv der lægger pakker, og de bare sådan lifer på YouTuber. Så, den. Lige nu er jeg i gang med at pakke. Sådan så småt. Jeg skal flytte til København. Jeg flytter udelukkende for at komme tættere på mit job. Også fordi der er alle de her events og møder og ting, jeg skal nå. Og mange af dem siger jeg faktisk nej til, fordi jeg bor så langt væk. Og jeg flyver hele tiden frem og tilbage, og det er også ret trættende i længden. Wow. Tror du, man skal pakke sådan nogle billeder her ind i noget? Jamen altså, det betyder det for mig, at jeg skal give slip på en masse ting herhjemme. Altså, nu skal jeg rejse for min familie, jeg skal rejse for alle mine gamle venner, og ligesom starte et helt nyt liv, hvis du forstår. Moa? Ja? Hvornår kommer der flyttekasser og sådan noget, så jeg kan pakke sådan ting ned i stedet for det her tøj?
Jamen, det er bare lige, at jeg får hentet nogen. Ja. Så det kan jeg bare lige fikse nu her. Jeg kommer til at savne dig sindssygt meget. Du er jo bare... Ja. Åh, det er lidt hårdt. We will kill other more. Ja, men... Jeg synes jo også, det er hårdt, at du skal flytte så langt væk fra. Ja, altså selvfølgelig er det det, og så er vi jo heller ikke længere væk i dag. Altså, jeg har lidt en bekymring omkring, hvordan du vil takle det der med at være alene hele tiden. Altså, du kan ikke bare, jeg kan ikke bare lige være der, og du kan ikke bare lige ligge på sofaen hos mig, hvor vi snakker om det. Eller vi bare tiger stille, og du bliver forkælet. Man lærer heller aldrig noget af sig selv, hvis man aldrig tager nogle store valg. Nej, man er nødt til at tage chancen for at prøve den. Ja, ja. Det ville have været skam. Det var også det, jeg sagde til dig i far jo. Ja. Dengang I var sådan her, Frederik, det kommer ikke til at ske. Så var jeg jo sådan her, men jeg ville heller ikke se muligheden bare gå tabt. Men vi har jo snakket fornuftigt omkring det, og det, du har også brugt din fornuftige kort i det her. Så vi har fuld tillid til dig. Ja. Vi har hinanden. Det har vi altid. Uanset afstand, så er det egentlig også. Det er sjovt, for jeg, sådan, jeg elsker at lave YouTube, og jeg synes, det er noget af det fedeste. Og jeg vil ikke bytte det væk for noget som helst i verden, men... Kæft, jeg savner at performe, og jeg vil bare helt gerne tilbage til det her med at danse og performe og spille skuespil og alt det, som jeg også er god til. Alt det, som jeg ikke laver lige nu. Lige om lidt, så kommer min gamle dansepartner Asger. Den er et af de mennesker, der betyder allermest for mig. Hej, hey. So guys, right now I'm in a dance studio because I'm here with my old partner. We're back. Mit privatliv er crazy. Men det skal ikke sætte en stopper for min karriere. Så de sidste par dage har han spurgt mig igen og igen. Kan vi ikke prøve igen? Må han ikke komme hjem? Han stadig elsker mig. Og jeg ved ikke, om jeg stadig elsker ham. Jeg troede ikke, jeg elskede ham mere. Men det gør jeg måske. Jeg er så forvirret. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det er så fucking hårdt. Han er jo... Han er jo lidt svær, men... så gerne tage ham tilbage. Men jeg tror ikke, jeg kan klare det. Det er sådan en meget mærkelig mix af, at jeg faktisk på den ene side har det rigtig godt. Min datter har det godt. Min karriere kører godt. Jeg har det godt med mine veninder. Der er faktisk intet andet at sætte fingre på lige nu andet end Morten. Jeg er glad for det, Nicolette. Lad os gøre. Hej. Hej. Så er vi her. Mm. Hvordan er det? Jeg er nervøs. Du er nervøs, ja. Sådan helt ondt i maven. Helt ondt i maven. Jeg føler, jeg intet kan gøre. Jeg kan bare se på. Ja. Og der er intet, jeg kan gøre mere. Nej. Og så når jeg helt derud, hvor jeg tænker, hvad nu hvis det her sker, og det her sker, og det her sker. Hvad nu hvis jeg en dag får det her opkald om, at han er død? Ja. Fordi han har det virkelig dårligt. Ja. Han fortæller mig det også nogle gange, at han har det dårligt. Okay, og hvad gør det ved dig, når han fortæller dig det? Og så tænker jeg, at jeg næsten ikke kan være det bekendt. Nej. Ja. Så du får du en omsorg for ham, når han har det så dårligt. Jeg har overvejet at tage ham tilbage, selvom at det betyder, at jeg kommer til at være miserable. Selvom det betyder, at jeg kommer til at
at gå tilbage til det helvede, som jeg levede i 3 år med ham. Men jeg har overvejet at gøre det alligevel for at redde ham, så Alicia ikke skal have en far, der er helt ud af skid. Jeg vil ikke kunne redde ham, og jeg vil også ødelægge mig selv, og jeg vil ikke kunne være mor for Alicia. Hvordan er det at sige højt? Jeg vil ikke kunne redde ham, og jeg vil ikke kunne være mor for Alicia. Det er nogle ting, jeg skal blive ved med at minde mig selv om. Ja, fordi hvad ligger der i de ord? At jeg har taget den rette beslutning. Okay. Og der er noget power der. Ja. Men en ting kan jeg fortælle. Du kan ikke redde en misbruger. Det kan ikke lade sig gøre. Vi kan støtte, og vi kan være der, men vi kan ikke redde dem. Det er gået op for mig, hvorfor jeg har holdt fast i Morten, og stadig holder lidt fast i ham, fordi jeg er bange for, at hvis ikke jeg redder ham, så er der ikke nogen andre, der gør. Jeg føler ansvar for at redde ham, faktisk. Jeg føler, at jeg er nødt til at fortsætte hos psykolog, fordi at jeg er nødt til at give slip på Morten. Jeg er nødt til at give slip på det her ansvarsfølelse. Jeg er nødt til at give slip på smerten og vreden. Og det er det, der skal til for, at jeg kan komme videre og hele herfra. Selvom jeg virkelig i sidste uge har overvejet at tage Morten tilbage, og det lyder helt skørt, så ved jeg jo også godt, at jeg er nødt til at tænke på mig selv, og er nødt til at tænke på Alicia. Og vi har det bare bedst lige nu, hvor han ikke er i vores liv. Ruller til Vildsang. Ja, jeg skal også lige. Det er kongen. Hej du. Godt at se dig. Det er lang tid siden. Alt for længe siden. Hej. Godt at se dig. I lige måde. Du er jo i en gunstig position nu her, hvor jeg er sikker på, at du kan ligesom vælge at vrage, hvad du har lyst til at lave nu. Jeg føler, at der, hvor jeg er nu, og der, hvor jeg står hos Gunso, jeg føler, at jeg har nået mit potentiale. Der er både Astrid Olsen som brand, men der er også Astrid Olsen som person. Og du ikke bare er et produkt, et køleskab, der bare kan sælges. Du er, der er sgu meget mere til dig. Der er ærlighed i dig. Det er den måde, du kommunikerer på. Den måde, du dine følger, de kender dig på. Så det er også den måde, at du også skal behandles på som sparringspartner. Ja, og du rammer over. Altså alt, hvad jeg har tænkt, nærmest ordret, hvilket er scary. Men der er ingen tvivl om, at det er det her, vi skal. Altså sådan, jeg har virkelig brug for nye øjne. Jeg kan mærke, at du er fuldstændig der, hvor jeg er, og vi møder hinanden. Så jeg synes helt klart, at det er det her, vi skal. Og altså, jeg er jo færdig i maj, ikke? Fedt. Hos Gunso. Så du kan bare knokle på herfra. Det er jo bare vildt glad for at høre. Fuck, mand. Hvad sker der sgu? Ja. Shit, mand. Jeg får travlt. Ja, det gør du. Det gør jeg da fandme også. Sejt. Nå, men jeg er sådan helt målløs på den gode måde. Det bliver fedt. Jeg glæder mig til det. Pas på dig selv. Jeg er glad, og jeg synes virkelig, det gik godt. For han ramte jo sindssygt mange af de ting, som jeg egentlig sagde, jeg manglede. Så ja, det var bare godt. Jeg er mega nyforelsket, tror jeg faktisk, lidt i mit job igen. Og det synes jeg bare er mega rart, fordi jeg også bare har følt mig lidt sådan lukket. Det er sådan helt mærkeligt, ikke? Det er sådan, når man er nyforelsket, smiler man så meget, man ikke kan lade være med at grine. Og sådan her, det er så rart lige nu. Det er lækkert. Hold kæft, hvor jeg elsker det, jeg laver. Det er helt vildt. Jeg havde jo egentlig fundet en anden lejlighed, som ligger på Amagerbro, hvor jeg egentlig havde sådan skrevet under og
havde betalt husleje og sådan noget der, og var klar til at flytte. Du skal her, så. Men så var det jo, at jeg mødte Astrid til et event, hvor vi snakkede sygt godt sammen. Og så, legit, jeg tror, der er gået halvanden måned, og så står jeg her nu og er i gang med at flytte ind. Altså, det er jo helt sygt. Hej. Hallo, hallo. Hallo. Oh my god! Så er det i dag, mand. Ja. Skal par arbejde nu? Hej, goddag. Karsten. Hej, Astrid. Okay. Nej, der sidder ikke lige med. Men jeg er jo ikke så god til at putte lagen på. Nej, men det kan vi. Det her lagen, det er ikke nemt. Det der. Så. Tror du egentlig godt, jeg kan finde ud af at bo alene? Det skal I nok finde ud af. Ja, da. Jeg er hårdt for mor. Ja. Men du er godt nok ked af det, dengang jeg flyttede. Altså, jeg vil sige, at mine forældre, de er jo lidt bekymrede for mig. I den gode forstand, det skal forældre jo være. Men altså sådan, jeg tror også bare, det er sådan, det er en positiv ting. Det beviser jo også bare, at jeg sådan er voksen og kan klare mig selv. Ja, men nu er du ikke helt alene. Nej, heldigvis. Det er super. Ja. Vi ses, ven. Du kan sgu selv. Tak, i lige måde. Ja. Dejligt at møde dig. Kom tak, godt, hjem, tak skal du have. Nå. Kan jeg hygge jer? Hej, hej, far. Hej. Altså, for kom. Kig her. Det er mærkeligt. That's my bad. Jeg tror, det bliver vildt fedt for Astrid og jeg, at vi sådan kommer til at bo sammen. Og vi laver jo begge to. Vi har jo samme job, og det er jo et meget specielt job. Så vi kan jo komme til at, du ved, sådan, give hinanden mega meget motivation. Og jeg tror da også, at det vil give os sådan et boost på vores kanal og på vores sociale medier, at vi flytter sammen. Fordi, du ved, vi er da lidt de første YouTuber, der flytter sammen, tror jeg. Så det er da sådan lidt, hey. Folk tænker, Vi skal lige lave en lille Insta-story. Nå, men jeg tror faktisk lige, at jeg går ind på, du ved, mit værelse. Jamen, så går jeg ind på mit værelse. Okay. Hey. Jeg håber, at jeg får en pissefed tid her i København, og jeg lærer en masse nye mennesker at kende. Jeg får knoklet igennem med mit arbejde, og jeg får færdiggjort min skole, og det ved jeg ikke. Måske finder jeg en kæreste, jeg ved det ikke. Et eller andet. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Hvis du er ny her, og tænker, hvad fuck er du? Så hedder Frederik, jeg er 19 år gammel, men alligevel er kun 18. Jeg bor i København, og jeg går ikke til skole. Hey. Ej, jeg virkelig savner det her. Og jeg savner turneringer. Jeg savner virkelig, at jeg savner det her. I forhold til at ville begynde igen også, hvis det var noget drama eller lignende, at det er jo at gå ind af den dør en gang til. Og det er også det, den her kontrol, den tog jeg bare totalt over i forhold til både kroppen, hvordan du skulle se ud, hvordan du skulle gå, hvordan du skulle stå, og altid huske, når det var sådan, du selv, når du ikke var i træningslokalet, husk at lave øvelser, og det var bare hele ens verden. Husk, hvordan sådan skal du spise, sådan skal du opføre dig, sådan skal du... Jeg ville være ked af, hvis du skulle gå og få det dårligt, uden der er nogen, der ligesom kan. Ja. Jeg kan godt forstå, at Asger bliver bekymret over, at jeg gerne vil performe igen, for han var der for mig, dengang jeg havde min spiseforstyrrelse. Føler jeg et helt andet sted nu, hvor det er sådan, jeg har meget mere selvtillid og meget mere sådan gå på mod, og ligesom har fundet mig selv i os YouTube, der også har været med til virkelig at give mig et boost af selvtillid, hvor jeg har lært mig selv at kende igen på en anden måde. Asger og mine tætteste venner og familie er selvfølgelig bekymrede for, om jeg kan falde tilbage i det her sorte hul, hvis man kan kalde det det. Men der kender jeg bare mig selv godt nok til, at aldrig nogensinde igen. Altså, jeg vil aldrig nogensinde tillade mig selv at komme derned igen. Det er ikke det værd. Men nu altså, kan man jo også sige, selvfølgelig så bruger du din YouTube-kanal og sådan noget til, ligesom også du ved, sådan et psykisk outlet. Men altså, du ved, sådan får de det hele med? Jeg føler, jeg er klar til at tage det ansvar og være noget for nogle andre nu. Fordi nu er jeg også noget for mig selv. Jeg tror også, du er det menneske, sådan, altså alle mennesker, som faktisk kender mig bedst, fordi du har set mig i alle situationer possible. Jeg har bare kunne være 100% ærlig, og nu begynder jeg at græde. Så... Nej, det skal jeg. Godt. Ja.
Bare du sørger for, at du ved sådan lige at holde mig underrettet, så jeg ved, hvad der foregår. Honey, you're gonna be part of it, you know. Nej, jeg føler faktisk, at jeg er klar til at komme tilbage i den verden, som jeg savner og elsker og altid har elsket og altid vil elske. Lige nu står jeg her, klokken er sådan 9:30 om morgenen. Jeg skal tage ind og mødes med min manager Cecilia. Vi skal til nogle møder ved nogle forskellige PR-byråer, så jeg skal ind og have en masse lækker tøj, og det hele bliver mega fedt. Så der, jeg håber, I vil følge med. Jeg tænker bare, vi skal gå derop og sige hej og se, hvad, om der er nogle lækre nyheder. Yes. Det er stort. Jeg har faktisk ikke engang vidst sådan noget her, det her fandtes rigtigt. Men jeg vil sige, at jeg tænker sådan, at det kun noget sådan noget mega store, kendte mennesker gjorde-agtigt. Og du ved, nu er det bare mig. Hej. Halløj, for en kaffe. Tak for det. Vil du hænge op kaffe? Ja, tak, meget gerne. Jamen altså, det fungerer jo på den måde, at de er bureauer, de har en masse forskellige brands, som også influencer eller skuespiller, whatever, de kommer ligesom op, og så får de nogle ting med hjem, som de jo selvfølgelig håber på, at vi vil reklamere for på de sociale medier, tagge dem på tøj og sådan noget der. Er det ikke sådan en eyebrow gel? Jo, det er lige præcis. Må jeg gerne få sådan en? Ja, selvfølgelig. Det er bare fordi, at... Det kunne jeg altså rigtig godt tænke. Jeg låner altid mine veninder. Ja. Ej, hvad bliver du forkælet? Ej, ja, meget. For mange kilder? Ja. Ej, den er ret sej, ikke? Man skal også stadigvæk huske på, at det er jo også stadigvæk business. Altså, de får jo også noget ud af det. De giver jo mig ikke bare tøj og mister penge på det, du ved. Så der er stadigvæk business i det, men selvfølgelig er det jo en luksus for mig. Fordi jeg skal jo ikke gøre det store, jeg skal bare tagge den på Instagram, som jeg jo gør med alt mit tøj. Jeg kunne i hvert fald forestille mig et super cool billede med det her på, og en eller anden sej mur. Eller noget. Kan det være meget cool? Ja. Meget Instagram. Ja, det er det her, det er også en arbejdsdag, at jeg sådan kommer herud, og jeg ligesom møder sådan mine samarbejdspartnere, som jeg kan få. Tusind tak for alle de skønne ting. Ja, og tak for alle de lækre ting. Ja. Vi ses. Hej, hej. Hej. Okay, hvad så, nice? Ja, det var så godt. Har du nydt det? Jeg har nydt det. Det er altid hyggeligt. Forleden nat vågnede jeg ved, at hun skreg så højt. Jeg har fået en af de største muligheder i min karriere lige pt. Hello! So, er du glad? Er du happy? Ja. Jeg har meget mere overskud til at gøre ting og bare sådan enjoy life. Du får måske en kæmpe fucking deal, som er din største drøm. Lige om lidt. Jeg kan slet ikke overskue at tænke på, hvad der kan ske i fremtiden, hvis jeg kan opnå det her, når jeg er 19. Jeg er blevet tilbudt at være med i sådan et radioprogram. Du ved, hvis jeg får et spørgsmål, Frederik, hvad så med dig? Er du til fyre, ikke? Så ved, så du ved, et eller andet sted, så vil jeg gerne have det spørgsmål. Kommer. Ja. Jeg er en af Danmarks største bloggere, og jeg lever af at være på de sociale medier. Mit privatliv er crazy, men det skal ikke sætte en stopper for min karriere. Rigtig få mennesker kan leve af at være influencer i Danmark, men jeg er heldigvis en af dem. Der er branded Astrosen, og så er der Astrid i virkeligheden, og det kan sgu godt være svært at navigere rundt i. Jeg hedder Frederik. Jeg er 18 år gammel, men alligevel er jeg kun 17, og jeg går ikke til sport. Min succes kom rigtig hurtigt, men jeg er også bange for, at den kan forsvinde lige så hurtigt igen. Hey guys, welcome back to my channel. Mine videoer har millioner af views, men jeg føler stadigvæk, at jeg skal kæmpe for at have en plads i den her verden.
forleden nat vågnede jeg ved, at hun skreg så højt, at han fløj ud af værelset, gennem luften og ind på værelset. Jeg har fået en af de største muligheder i min karriere lige pt. Jeg har fået muligheden for at komme til en casting hos en af Danmarks bedste castere, hvilket er en kæmpe opportunity for mig og det, jeg gerne vil med filmbranchen og tv-branchen, og jeg håber virkelig, at den kan få mig en ny retning og skabe nogle nye muligheder for mig. Det fjerde nat i træk er bevækket på den måde. Jeg er så træt, at efterhånden føles som tortur ikke at få mere end 3 sammenhængende timer. Jeg føler personligt, at de sidste par måneder har været sindssygt udfordrende, både sådan personligt og arbejdsmæssigt. Jeg har ikke haft så mange jobs på arbejdet, og personligt er der bare sket så mange ting. Men når det så er sagt, så er jeg også været ude at rejse. Jeg har været i Milano med Fenty Beauty, og jeg har mødt Rihanna, som har været en sindssyg oplevelse. Så jeg har jo lavet en masse spændende ting. Og jeg håber jo så, at det her det bliver en ny spændende ting, der åbner nogle helt nye døre, nogle helt nye veje for mig og min karriere. In 2 hours approximately, I'm doing something that might be life-changing. And the nurse was starting to settle in. Calm down. You can do this. Til casting i dag, der skal jeg ind og vise de bedste sider af mig selv, og jeg skal vise, at jeg kan finde ud af at være forskellige karakterer og samtidig bære dem igennem og være overbevisende. For mig er det her en gigantisk mulighed for ligesom at starte noget nyt og ligesom få lov til at udforske noget, som jeg rigtig gerne vil udforske, altså skuespiller, drama og tv-verdenen faktisk. Så det betyder rigtig meget for mig, og derfor er jeg nok også lidt, jeg vil ikke sige nervøs, men jeg er spændt. Hej din fisse. Hej nu, Mark. Jeg tænkte på, at vi skulle sættes ud til altanen. Ja, lad os det. Det er åndssvagt, det er så koldt, synes jeg lige pludselig. Jeg synes bare, det er mærkeligt, ja. Hvad så, musen? Nå, men skal du høre? Jeg vil gerne høre. Det er fordi, jeg er blevet tilbudt at være med i sådan et radioprogram. Radioprogram? Ja, der hedder Er du Sunshine? Men det, der er med det, det er, at mange af dem, der er derinde, det er sådan nogle, der er til fyre. Ja. Det er sådan live, det hele. Og det er bliver live? Ja. Ej, og du ved, hvis jeg får et spørgsmål, Frederik, hvad så med dig? Er du til fyre, ikke? Så du ved... Et eller andet sted, så vil jeg jo gerne have det spørgsmål kommer, yeah. Så jeg bare kan være sådan her, ja, yeah, fuck, det er jeg, altså. Yeah. Men alligevel, så gider jeg jo ikke. Nej, det er ej, for fanden. Jeg tror, jeg har vidst, at jeg har været til fyre i et par år. Jeg kan huske, at det var dengang, jeg kom hjem fra efterskole, som der var jo bare 16, der begyndte jeg at tænke ret meget over det, om det var noget, jeg var. Jeg ville jo vildt gerne ud med, at jeg er til fyre, ikke? Ja, men hvorfor har du ikke bare lyst til at lave en video om det? Der er du selv herre over, hvad det er, du siger og gør. Du ved, sådan, så kan folk tænke, at han sætter en ekstra reklame ind, et eller andet, forstår mig ret. Så er der lige pludselig hate over det. Så er der kommentarer, så er der alt muligt. Så tror folk kun, jeg laver den for at få opmærksomhed, du ved, laver sådan en rigtig træk-agtig. Altså, det ville være så meget lettere, hvis jeg bare ikke var noget på de sociale medier. Ej, har du set Frederik, han har lige min gamle klasse, du ved, sådan noget. Fuck, jeg kan det ikke. Nej, fuck, jeg kan det ikke. Jeg har også altid været ret meget opmærksomhed på, altså sådan fra dine følgere, om hvad du egentlig er. Det har ikke altid været positive kommentarer, der er kommet omkring det. Så det har sgu påvirket mig nogle gange og presset mig lidt ud i situationer. For eksempel som den her, hvor jeg bliver lidt nødt til at fortælle det. What the fuck? Hvorfor kan I ikke bare lade mig være? Lad mig være den, jeg er, sådan uden hvorfor at... Hvorfor er det så negativt? Ja, og hvorfor fuck skal du overhovedet have en mening til det? Det kan frustrere mig så meget, at jeg kan blive så sur over det. Du må da også være røvhamrende træt af at holde det hemmeligt. Fordi du går jo bare med et kæmpe del af dig selv, bare og du ved, lukker det inde. Men synes du, at jeg sådan skal takke jer til at være med i det der radioprogram? Du vil jo gerne sige det. Ja, det vil, godt det vil jeg gerne. Jeg synes, det er en virkelig god mulighed, og jeg tror det også, det er rart for dig. Jeg tror, jeg gør det. Jeg synes, det er fucking sejt, du tager det her step og ligesom sådan der, nu gør vi det. Og nu. Thank you. Of course, honey. Honey. Ja. Yeah. Fuck, det er nøjere. Men jeg synes da også, at det er lidt sejt. Det må man da det gerne sige. Ja, selvfølgelig må du da sige det. Fuck janteloven, eller sådan der. Du er jo skide sej. Ja, jeg er fucking sej.
I dag fejrer min 31-års fødselsdag. Jeg er sindssygt glad for, at mine tætteste venner de er her. Og vi skal bare have det mega sjovt, og vi skal spise god mad, og vi skal være fulde. And we're gonna have fun. Hello! Skal jeg sige noget? Ja, hej, velkommen. Og Samantha, der har planlagt det hele. Samantha, min bedste veninde. Samantha har faktisk hjulpet mig med at planlægge den her fest. Hun har fundet stedet. Hun har sørget for alt, og det er det, hun faktisk tit gør for mig. Jeg holder ikke en tale, by the way, men jeg vil bare lige hurtigt sige. Irene har jo ikke holdt 30 års fødselsdag, så hvis I tænker, hvorfor jeg vil tage med til den 30 års, men ikke den 30. Sidste år, hvor jeg blev 30, der holdt jeg ikke min fødselsdag, selvom jeg gerne ville. Men det var kaos med Morten. Jeg havde intet overskud til noget som helst. Så i år, så tænker jeg, nu gør jeg det sgu. Og det skal være stort, og det skal være fedt, og det skal være amazing. Og jeg er så glad for, at Samantha, hun har hjulpet mig med det. Jeg laver en masse Insta-stories, og det gør jeg egentlig altid, uanset hvor jeg er, hvis der sker noget exciting. Og det gør der jo i aften. Jeg synes, at alle ser gorgeous ud, og vi har en god aften. Så selvfølgelig skal man følge og lige følge med i, hvad der foregår. I dag der skal jeg jo fejre, at jeg har landet tre tøjkollektioner med Naked, så jeg skal ud og fejre det med Thomas. Er du glad? Ja. For helvede. Tre kollektioner. Mm. Naked. Ja. Det er spændende. Det er spændende. Jeg glæder mig. Som alle ting handler det jo ligesom om at gøre det på det rigtige tid, hvor du også har overskud både i dit liv og ligesom lidt mere ro på. Og det nu. Det har helt klart været nogle hårde måneder, og jeg rigtig tit har brokket mig over mit arbejde. Men jeg har fundet gejsen igen, og det er jo også sådan noget, som de her projekter gør, og det er jeg bare helt vildt glad for. Det er meget godt udvalg. Imponeret. Altså hele designprocessen jo. Mm. Der er du jo... Altså du er med over fra A til Z jo. Men har du set alle de der designs? Du har. Alt det er. Du har allerede kigget på den? Ja, ja. Du er hurtig? Ja, ja. Det er så fedt at have så stor indflydelse på den her kampagne. Fordi det er noget, jeg skal sætte mit navn på. Og det er noget, der skal repræsentere mig. Så selvfølgelig skal jeg have så stor indflydelse på det. Jeg tror, jeg sendte et oplæg til dig i går. Og du er jo allerede begyndt at fatte noget ned nu her. Det er jo, det er jo sindssygt sejt. Jeg nævnte hele tiden sådan omkring, hvorfor de også har valgt dig. Det, som han også ligesom lagde lidt vægt på, det var også, at du skiller lidt ud fra, hvad der ellers er. Også at du viser så meget personlighed og identitet i din profil. Og jeg tror, det er det, som de ligesom også er blevet fuldstændig forelsket i. Ja. Jeg er bare helt vildt glad for at kunne få den mulighed nu. Også hos jer, at det lykkes, ikke? Jo. Jeg synes fandme, det er sejt gået, at jeg har landet den her også. Det er jo dig, der har lavet den på vandet. Det er jo dig, der har landet den. Det er jo dig. Du er fucking sej. Det her er jo en kæmpe mulighed for mig. Og jeg synes, det er helt vildt, at jeg kan nå her til at få de her muligheder, på trods af, at jeg ikke har en uddannelse inden for det. Men det viser jo også bare, at YouTube i mine øjne i hvert fald er en uddannelse, og det kan føre mig til visse mål. Og jeg kan slet ikke overskue at tænke på, hvad der kan ske i fremtiden, hvis jeg kan opnå det her, når jeg er 19. Det kommer jo til at gøre alle mulige sindssyge ting for fremtiden, ikke? Det kommer til at åbne så mange døre, tror jeg. Skål. Skål for helvede! Skål for helvede, mand. Godt. Det var en ordentlig skål, det der. Det var det. Lad os lige sætte os, så kan vi lige, ja, så kan jeg lige snakke lidt med dig. Ja, meget gerne. Hvor gammel er du? Jeg er 25. Ja. Ja.
Nu skal du nok også til at komme i gang, ikke? I know. Ja. Ja. Jeg har jo sendt dig en tekst, ja, som er en sådan lidt neutral tekst. Ja. Man kan sådan starte med at lave et lidt almindeligt bud, og så, så må vi se, hvordan det går. Og så, ja, så giver jeg lige nogle kommentarer på det. Meget gerne. Jeg filmer dig, fordi det er nogle gange sådan, at sådan allerførste take i virkeligheden er det bedste. Ja. Det handler om at glemme sig selv, og ligesom bare være til stede i teksten. Ikke? Mm. Og så gør det ikke så meget, om du siger lige nøjagtigt det, der står eller ej. Det var lidt en udfordring faktisk at blive placeret i en stol, men jeg var sådan, da jeg lige sad der, så var jeg sådan lidt, wow, nu er jeg nervøs. Ikke spændt, nervøs. Forleden nat vågnede jeg, fordi hun skreg så højt, at jeg nærmest fløj ud af sengen, gennem luften og ind på værelset. Det fjerde nat i træk, at jeg blev vækket på den måde. Prøv lige en gang at fortælle mig, hvordan havde du det? Hvordan havde du det nu, da du lavede den her? Jeg havde det egentlig sådan okay, tror jeg. Ja, ja, du skal virkelig arbejde med det der med at stole på, at less is more. Jo mindre du kan gøre, ja, jo mere troværdigt bliver det. Nu synes vi skal prøve at tage en til. Jeg blev helt svimmel af den her høje skingre lyd lige ind i mit øre. Men når jeg ser ind i hendes øjne, så ved jeg, at jeg elsker hende. Og jeg har aldrig elsket nogen så højt før. Den var rigtig god. Ja, det kunne du godt mærke det? Ja, det føles faktisk rigtig dejligt. Jeg synes faktisk, det er blevet rigtig meget bedre. Mm, ja. Så du har noget, og jeg synes, det hjælper dig, at du har en tryghed over for kameraet. Mm. Altså, du er jo ikke bange. Nej. Det ville være meget underligt, ja, hvis jeg var det. Ja. Ja. Men der er jo masser af ting, tænker jeg. Sådan, altså, hvis de for eksempel skulle lave noget Peter Pan eller sådan noget med klokkeblomst og, ja, og sådan noget, som du ville være oplagt til, for eksempel. Hvis der så dukker noget op, så ringer vi og spørger dig. Tak for muligheden. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Jeg tror, det gik godt. Og jeg synes faktisk, på den korte tid, det var, der har jeg faktisk lært rigtig meget. Det der med, at less is more. Og det er jo faktisk bare en generel ting. Jeg er spændt på at se, hvor det her det tager mig hen, og om det fører til noget. Det håber jeg jo rigtig meget, det gør. Lad os sætte os ned ved vandet, så kan vi æde, og så kan vi lige snakke. Astrid og jeg, vi er blevet super tætte her på det seneste. Nu har vi jo boet sammen i sådan 3 uger, hvor vi sådan virkelig intens har været sammen. Og altså sådan, jeg har bare virkelig lyst til at dele alting med hende. Relationship goals! Ej, hvor optur. Hvordan gik det egentlig med Emilie? Vi var jo sammen her for nogen. Vi snakkede faktisk om, hvorvidt jeg skulle springe ud. Eller om, hvordan jeg skulle springe ud i et radioprogram. Ja. Som jeg havde fået tilbudt om at være med i. Jamen, jeg er blevet tilbudt det her at være med i det her radioprogram, hvor man ligesom indirekte godt vidste, at dem, der medvirkede, var til fyre. Jeg har egentlig haft lyst til at medvirke i det, men jeg har simpelthen valgt at sige nej, fordi at jeg føler sådan, at jeg er så privat omkring min seksualitet, og noget, der er så sårbart og sådan, så privat for mit vedkommende, det synes jeg bare virkede forkert, hvis jeg lige pludselig skulle dele på så mange forskellige platforms. Nu er jeg jo også i gang med at sige det i det her tv-program, vi er i gang med at optage, og som optages lige nu. Jeg føler også, at du fra start af ikke har ville have, at det bliver til noget stort. Altså, det er ikke nogen big deal. Nej. Det er jo din historie at fortælle, som du skal gøre på din måde, og du skal være tryg ved det, ikke? Jo. Jeg har heller ikke tænkt mig at lave en video på YouTube. Jeg har tænkt mig at sidde og sige det til kameraet lige her, og det er min måde at sådan springe ud på. Her kan jeg egentlig bare snakke om det, som jeg har lyst til at snakke med dig, fordi du er min gode veninde, og sådan bare gør det. Ja. Og så bliver det bare vist sådan. Hvad tænker du så, når det her kommer ud? Jamen, er du ikke nervøs? Altså sådan, jo, jeg er røvnervøs. Altså, jeg er så nervøs. Altså, jeg er nervøs på dine vegne. Jamen, jeg sad her den anden dag, og jeg var sådan, gud, er det overhovedet det rigtige, jeg er i gang i? I starten, både i min YouTube-karriere og dengang, at jeg begyndte at optage her, der var jeg meget sådan bevidst om, hvordan folk de så mig, hvilke billeder og indtryk de fik af mig. Og nu er jeg egentlig bare blevet sådan, ved du hvad, altså sådan, jeg er lidt ligeglad. Så et eller andet sted, fuck hvad folk tænker. Mm. Det er jo ikke noget, at jeg som sådan vil tage til mig. Og det er nu, jeg selv kan acceptere det. Fordi hvordan skulle andre folk acceptere, at jeg var det, hvis jeg engang selv kunne? Eller det er sådan, det. Jeg er jo homo, og sådan er det. Altså, og det er 40 millioner mennesker i den her verden også. Præcis. Og det er det mest naturlige i hele verden. Ja. Prøv at tænke på, hvor mange du kan hjælpe på en eller anden måde. Der er jo mange, der synes, du er møge sej, og nu synes de sikkert, at du bliver endnu sejere, fordi du tør at snakke om det her, ikke? Jo.
Det er rigtigt. Skål for dig. Ja. Jeg synes, det er fucking sejt. Du kommer til at gå mok herfra. Mm. Det ved jeg bare. Du kommer til at fucking stige amok på YouTube. Jeg ved det. Jeg håber da, at fremtiden bringer, at jeg bliver ved med at lave det, jeg godt kan lide at lave YouTube, og jeg får nogle fede projekter i fremtiden, og jeg kan blive ved med at være noget inden for mediebranchen. Og så håber jeg da, at jeg finder kærligheden på et eller andet tidspunkt, at jeg finder en kæreste, som jeg har det godt med. Og så, men det altså, er vel helt normalt, at man håber på det som 18-årig. Ja. Åh, det var god mad. Ja. Og en god bajs. Det er simpelthen og godt selskab. Som mennesker, jeg skal ind og lave det fedeste, som i en barndrøm går i opfyldelse, fordi jeg skal lægge stemmen til en Disney. Jeg tror, mine følger, de bliver alle vilde, når der sådan, de finder ud af, at jeg skal lægge stemme til en Disney-film. Også fordi de ved, hvor meget jeg elsker Disney, og det her det er bare sådan en stor drøm for mig, der endelig går i opfyldelse. Hold kæft! Bare klip. Det er Kim og Frederik, ikke? Hej! Hej! Velkommen. Tak, jeg møder dig. Mange tak, ja. Kim og Frederik. Ja, hej. Yes, det er en lille barnedrøm, der går i opfyldelse her, vil jeg sige. Ja. Jamen, så er du kommet til det rigtige sted. Camilla, du skal jo være en ung pige, der sidder i en sportsvogn. Ja. Og du er ude at køre, og lige pludselig så bliver I overhalet af en af dine store helte, nemlig Elastipigen. Der bliver jublet, og du kan næsten ikke tro dine egne øjne. Ja. Og vi tager en replik ad gangen, lytter på den amerikanske og finder energien. Ja. Og så er det dig, og så tæller du oven i det amerikanske. Ja, og prøver at ramme det samme udtryk, som de har. Ja. Jubel lidt. Du kan godt starte på 0-1 med noget jubel, og så det der sådan. Ja. Jeps, lad os prøve det. Sådan! Perfekt. Lige præcis. Rigtig fin energi. Jeg elsker mit arbejde som influencer, og det er ikke noget, jeg vil bytte væk for noget i verden, men jeg kan også bare mærke, at der er noget, der virkelig gør mig glad ved at lave det her med at performe og spille skuespil og teater. Det ligger bare så dybt i mig. Og hvem havde troet, at lille Camilla Frederikke skulle nå så langt, efter at bare have lagt nogle make-up-videoer ud på YouTube? Så du har lige en replik mere her. Sådan! Åh, hvor sejt! Nemlig lige præcis. Så fedt. Så jeg er super glad. Sådan. Tak. Tak. Pilo Asbæk er med i en ny rolle. Ja. Pia Rosenbaum, ikke at forglemme, som... Milano, darling. Hun er endnu skønnere. Men nu er du med i en Pixar-film. Ja, det er så vildt. Tusind tak. Du gjorde det rigtig godt. Jeg var meget, meget glad for det, du har lavet. Jeg er så glad for at høre. Super godt. Hvis det er sådan, at du har lyst til at lave det her, så vil jeg bare sige, at det er mere og mere sådan, at vi har YouTubere i studiet. I er jo sådan en ny slags, ligesom dengang stand-upperne kom. Ja. Og vi oplever jo, at I går ind med en masse fed energi og kommer med noget af det, vi godt kan lide. Smil i stemmen, og I synes, det er sjovt. Ja. Derfor, så, hvis vi finder nogle roller, hvor vi tænker, det er da lige dig, så er det absolut en mulighed. Hakuna Matata! Er det blåeste ord? Nemlig. Jeg vil så gerne så meget mere det her. Det er virkelig en drøm for mig, og det er virkelig noget, som jeg bare brænder for. Så jeg håber, at næste gang, at jeg laver sådan noget her, for der skal være en næste gang, så er det mig, der er på skærmen, og ikke bare en tegnefilmsfigur. Skal jeg åbne den nu? Så pæne. Du er en sindssygt stærk, smuk og modig boss, babe. Yes. Og jeg ved, at dit nye år vil bringe dig masser af succes og mænd. Der stod ikke mænd! Før i tiden, der spurgte mine venner altid, hvorfor kommer du ikke mere ud? Hvorfor laver du ikke flere ting med os? Og vi savner dig. Og jeg gik faktisk aldrig ud, og jeg gad ikke. Jeg var bare så deprimeret og ked af det hele tiden. Og jeg kan tydeligt mærke,
at det har ændret sig rigtig meget i år. Jeg er ude hele tiden. Mit forhold med mine venner er blevet bedre. Jeg er kommet tættere på dem alle sammen, og det gør mig bare sindssygt glad, fordi jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man har et godt forhold med sine venner og opretholder et socialt liv. Overvej lige den her tyr, jeg har fået. Jeg er en tyr, jo. Jeg besluttede, at i år, der skulle mit liv altså være anderledes. Jeg vil gerne blive glad igen. Jeg vil gerne have det bedre igen. Jeg er begyndt hos psykolog. Morten er flyttet ud. Jeg har det godt med Alicia alene derhjemme. Min karriere går virkelig godt. Så jeg synes, jeg gør alle de rette ting, og jeg kan mærke, at jeg er begyndt at få det bedre og bedre. Jeg er så glad for at se dig til her. Jeg har meget mere overskud til at gøre ting og bare sådan enjoy life. Skal vi have en boobs med? Obviously skal du have din boobs med. Situationen med Morten kan stadig godt være kaos, og det hele er lidt en rutsjebane stadigvæk. Men jeg har fået det bedre, og jeg er blevet mere glad. Og jeg er begyndt at kunne lide mit liv igen. Og jeg synes, at jeg er så småt at være få de ting, jeg fortjener igen. Der er mega meget gang i festen nu. Jeg synes, vi er ved at komme godt i gang with the drinks. Og vi skal faktisk videre på Arch og danse, og I må ikke komme med, because shit is going down.